just waiting for there's a few people just coming for a seat. Well, good afternoon, everyone. Oh, I see the microphone is working. Yeah, maybe too loud. My name's Chick Collins. I'm the still fairly recently appointed rector of the University of the Faroe Islands, and it's my job here today just to welcome you all to the proceedings and to the public defence for the PhD thesis of Erling Isholm, which is on the subject of the fishing industry as a tool of change for the county governor. I may like, if I can just say a few brief comments here, just to say what a different experience this is for me. I come from the UK, where I've been an academic for the past 25 years or so. I defended my own PhD thesis in 1997. The PhD defence here is radically different from what we have in the UK. In the UK, you will find the candidate in a room with a person who chairs the proceedings, with one internal examiner from the university, one external examiner from another university, and maybe one of the supervisors of the PhD, sitting together in the room, and that's the discussion. At the end of the proceedings, the normal outcome is for the student to be told that they have some more work to do, and that we will anticipate the submission of their thesis within the next 3 months, 6 months, or a year. This is so different, I am struggling almost to take it in terms of how different and how much better it is. To see such an array of interested people who are interested in the important research that's been done in the university, the important research which has been done by the candidate over a period of years, combined with his other activities in life as a full-time member of staff, and also as a parent and as a person who does many other things in their life. And it's a long and difficult road to achieve a PhD in those conditions. And to see so many colleagues, members of staff, academic and non-academic from the university, friends and family, and members of the wider public who are just inherently interested in all of that work and who want to be here today also to show their support for the candidate on what is a very important day for him and his family. A very important day in the life of a young man, a still young man, who I gather is celebrating a big birthday this evening, as well as various other occasions. So many things to mark that it's almost overwhelming for me. I'm very pleased to say that we have a strong panel here today to conduct the important work of opposition, because while I'm being slightly light-hearted here, of course, it's a very sober and serious occasion to go through the process of the public defence of the thesis to establish the credibility and the relevance of the work and its suitability for the award, the prestigious award of Doctor of the University of the Faroe Islands. So we've had an external supervisor from the University of Bergen, who is here today to witness the proceedings as well as the internal supervisor here at the University of the Faroe Islands. And we have opponents from Denmark and also from Iceland, and we say a very big thank you to all of those people for their important work in supporting the progress of the university and supporting this work and this occasion today. So, without any further ado, I will hand over to someone else who has had something important to mark recently, to Professor Hans Andreas Solvara, who recently was appointed Professor of the University, and he's going to take charge of the rest of the proceedings. Unfortunately, I'm not going to be able to stay for very long myself today. I need to be elsewhere, but I hope to be able maybe to join some event later in the day, which will continue to mark the importance of this day in this young man's life. So, and I will, of course, allow Hans Andreas also to introduce the people who are going to be the most immediate participants in the proceedings today, and I gather that people in the audience will also have an opportunity to ask questions. So, without any further ado, welcome. Thank you for your participation, for your interest, for your support for the university, and I hope that you will have a very enjoyable period of hours
I understand, during which we will learn and understand a lot more about an important historical topic of investigation. Thank you very much. God dag, velkommen, alt sammen. Jeg skifter over til dansk nu, fordi dette forsvar det vil foregå på skandinavisk, så jeg vil nok tale på dansk, og opponenterne de vil også tale på skandinavisk. På vegne af universitetet så skal jeg byde jer alle meget velkommen til dette forsvar. Mit navn er, som rektor sagde, Hans Andreas Sølvara. Jeg er på nuværende tidspunkt dekan på afdeling for historie og samfund på Frøskaparsetet Føroya. Og jeg skal så lede det her igennem det her PhD-forsvar. Den 1. juli i 2019 så afleverede Erling Isholm, som er adjunkt på historie og samfund, en afhandling til Frøskaparsetet Føroya, sammen med en ansøgning om at godkende afhandlingen til PhD-forsvar. Rektor godkendte indstillingen fra Erling Isholm og hans vejleder også, som anbefalede den. Og på den baggrund så blev der nedsat et bedømmelsesudvalg, der skulle bedømme afhandlingen og skrive en indstilling til Frøskaparsetet med henblik på et PhD-forsvar. Afhandlingstitel den er Fiskevinna som brøydingar anbå tja amtmannen. En kanning av hvordan amtmauren nytte fiskevinne til at flyta Føroyar inn i moderne tid. Og det er en stor afhandling, den er 418 sider lang. Medlemmerne i bedømmelsesudvalget, de er Andras Mortensen, som er lektor og Ph.D. ved Frøskaparsetet Føroya, og han er formand. Og så er det Refna Róbertsdóttir, tjóðsjálavörður og Ph.D. ved Tjóðsjálashavn Islands, som er første opponent. Og så er det Ken Tarbensen, som er arkivar og seniorforsker og Ph.D. ved Rigsarkivet i Danmark. Og han er anden opponent. Og tusind tak for, at I ville medvirke til det her. Og vejlederne, de er Yngve Flå, Dr. Art, første amanuensis ved Institut for Arkeologi, Historie og Kultur og Religionsvidenskab ved Universitetet i Bergen, har været første vejleder, hovedvejleder. Og så har jeg selv, Hans Andreas Sølvara, Ph.D.-professor ved Søve- og Samfundsdelten, været assisterende vejleder. Den 9. oktober i 2019 så indstillede et enigt bedømmelsesudvalg Frøskaparsetet til at antage afhandlingen til Ph.D.s forsvar, og forsvaret blev sat til at være den 8. november i 2019. Og i overensstemmelse med Ph.D.-bekendtgørelsen fra 2016 har afhandlingen de seneste 3 uger inden forsvaret været offentligt tilgængelig på Færøernes Nationalbibliotek i Tórshavn. Og så er det lige forsvaret, som jeg skal lede jer igennem, så siger jeg lige noget om, hvad planen er. Først så har Erling Isholm en halv time, 3 minutter til at fremlægge sit arbejde. Så kommer Refna Róbertsdóttir, som er første opponent, som vil få op til en time til at opponere. Så tager vi en pause på 15 minutter, og der er det så mulighed for, hvis der er nogen, som ønsker at stille spørgsmål til Erling, at sige fra, og så vil jeg gerne have, at de kommer til mig og fortæller mig, om de vil sætte et spørgsmål. Og det vil så, i bekendtgørelsen er det op til 40 minutter til det. Og det vil så være lige efter pausen, at man får mulighed for at spørge. Og derefter så vil der være 60 minutter også afsat til anden opponent, Ken Tarbensen, efter pausen. Og til sidst så vil formanden, Andras Mortensen, få mulighed for at samle op. Og dernæst, når vi er færdige, så går bedømmelsesudvalget ud i en rum og vil votere. Og når det kommer tilbage, så vil formanden bekendtgøre sin konklusion. Og det er sådan, at
Forsvaret, det kan i maksimalt, så kan det være i 3,5 timer. Det kan ikke være mere, så vi skal slutte i senest klokken 16:30. Og bagefter så inviterer Fredskapsbudgettet til en reception, og der er I så alle sammen velkomne. Så nu tror jeg, at vi er rede til at gå i gang. Og så giver jeg ord til Erling Isholm. Wow. Hatta var ikke. Ja, jeg skal forklare hele den der store avhandling på bare en halv time, så det blir mer komprimeret foredrag jeg kommer å holde nå. Ja. Hvordan vi ble moderne er et av de helt store spørsmål som beskæftiger historikere i hele verden når de skal forsøke å forklare hvordan vår verden er kommet til å se ut som den gør i dag. Modernisering kan man finne overalt i historien, men det helt store tema innenfor emnet er de store revolusjoner, den industrielle og den franske revolusjon, der traditionellt blir brukt som begynnelsen på moderne tid i historiebøger. I denne revolutionelle tankegang er det innforstået at forandringene og dermed også moderniseringen skete nedefra og opp. Således var det tale om folkets opprør mot de gamle autoriteter og den gamle samfunnsorden. Nå et folkeligt opprør var det ikke på Færøerne, og de historiske kilder giver oss et klart bilde av at folket i den tid der er omhandlet i min avhandling tvert imot ville gå langt for å holde fast i den gamle samfunnsorden. Gammel skikk skulle holdes i hevd på alle fronter. Men selv om folket således ikke var særlig interesseret i noen forandring, skete der alligevel store forandringer i 1800-tallet, hvor folketallet tredobledes og samfunnet flyttede seg fra å være et bondesamfunn til å bli et fiskerisamfunn. Hvordan det kunne lade seg gjøre, og i hvilken grad det gjorde moderniseringen på Færøerne til noe særligt, og hvorvidt historien om moderniseringen på Færøerne mange kunne være med til å perspektivere moderniseringsteorier og lignende historier i andre lande, var noen av de spørsmål der ble formuleret i et tverrfagligt forskningsprojekt der fikk navnet Det færøske samfunnstransformasjon i 1800-tallet, et helhetsperspektiv på de sosiale og økonomiske krefter der skapte det moderne Færøerne. Jeg var så heldig å bli del av dette prosjekt. I projektet fant vi hurtigt ut av at den beste måte å forstå de store forandringer på Færøerne i 1800-tallet var å forstå den som en revolusjon fra oven. De nye tanker kom utifra, og viljen til å modernisere samfunnet kom fra det sene eneveldes lyst til å reformere kongens rige. I færøsk historie har en bestemt amtmann vunnet seg en særlig plass som en folkekær amtmann. Det er Christian Ployen, der besatt embedet fra 1837 til 1848. At han hadde betydning for moderniseringen har vært velkjent, men hans popularitet bygger sannsynligvis også på at han kunne snakke færøst. Min opprinnelige tanke var derfor å undersøke Ployens amtmannsperiode og hvilken betydning han hadde for moderniseringen. Ut av det kom der noen populærvitenskapelige artikler og en peer-reviewet artikkel, men under utforskningen av Amtmannsarkivet fra Ployens tid fikk jeg øye på et annet emne som jeg syntes var meget mer spennende at utforske. Der dannedes nemlig et bilde av en mann, eller i hvert fall av en institusjon, der klart så potentialet i fiskeriet. Og hvordan det kunne danne fundament under en modernisering av færøsk økonomi og samfunn. Dette bildet lignede i mangt og meget det, der faktisk skete senere, og derfra utvikledes så tanken om å undersøke amtmannsinstitusjonens betydning for utviklingen av fiskeriervervet på Færøerne. Det var både en fornuftig innsnevring av de overordnede moderniseringstema og samtidig en utvidelse av tidsperspektivet, så det nå kom til å omfatte alle amtmennenes tanker og handlinger fiskeriet vedrørende, frem til et færøsk fiskerierverv var så godt etableret at det ikke lenger var hensiktsmessigt å vende tilbake til tiden uden et sådant erverv. Formålet med projektet ble derfor å bevise
at amtmannen var en avgørende moderniseringsagent på Færøyene. Og at han tog initiativ til å utvikle fiskerierverv fordi det skulle brukes som et transformationsredskap. Med dette redskap kunne amtmannen begynne utfasningen av monopolhandelssystemet og sprenge rammerne omkring de gamle bygdesamfunn, sådan at det ble mulig å utvikle den moderne kapitalistiske økonomi som var en forutsetning for et moderne samfunn. Denne problemformulering gjorde at prosjektet kom til å falle inn under to store historiske emnekriser, da det her både er tale om ervervs- og fiskerihistorie og politisk administrativ historie. Den teoretiske inspirasjonen kommer fra boken Why Nations Fail, som Darren Acemoglu og andre har skrevet. Ja, de er økonomer, ikke historikere. Denne teori går i sin enkelhet ut på at det er avgjørende for nasjonernes fremtidige vekst og velstand, at det er inklusive politiske og økonomiske institusjoner til stede når avgjørende vendepunkt i historien oppstår. Overgangen fra agrar til industrisamfunn har vist seg å være sådan et vendepunkt i de fleste land i verden, og i de landet der hadde eller fikk inklusive institusjoner, ble det begynnelsen til en enorm vekst. Disse landene er det vi i dag kaller den rike verden. I landet hvor man fortsatte med å ha ekstraktive institusjoner, forsøkte man enten å forhindre modernisering, eller å bygge den på et ekstraktivt fundament, der før eller senere kollapsede. Det var disse landene der feilede i henhold til Acemoglu. Det beste eksempel på denne forskjell i vår del av verden er forskjellen i den historiske utvikling på Shetlandsøyene og på Færøyene. Shetland var et forbilde da det skulle settes gang i et fiskerierverv på Færøyene, fordi befolkningen der var 4 ganger større enn den var på Færøyene. Den store vekst på Shetland bygde på et blomstrende fiskerierverv, men da Amtmann og hans 3 færøyske reisefeller, Pløyen og hans 3 færøyske reisefeller besøkte øyene i 1839 for å finne inspirasjon, var den shetlandske økonomi i virkeligheten på randen av et kollaps. De økonomiske boen på Shetlandsøyene bygde på det gamle ekstraktive feudale samfunn. Samfunnsstrukturen var ikke grunnleggende forandret, og det medførte at det shetlandske befolkningstall aldri ble høyere enn de omkring 20.000, som det var kommet opp på omkring den tid da Pløyen besøkte øyene. På Færøyene har befolkningsveksten derimot vært kontinuerlig nesten uavbrutt i 200 år, og forklaringen på det mener jeg er at Færøyene med amtmannen fikk en inklusiv institusjon. Amtmannsinstitusjonen var en sentral administrasjon. Den var derfor uavhengig av bondesamfunnets feudale samfunnsstruktur og hadde makt til å gjennomføre moderniseringer, der med tiden nedbrutt i bånd, der til sammen dannede den sterke ramme omkring de ekstraktive færøyske bygdesamfunn. Skulle landet moderniseres, måtte meget av det gamle nedbrytes. Det kunne ikke ske innenfra, for den færøyske befolkning følte seg trygg i den gamle samfunnsorden. Tillich Amtmann observerede at det var et alminnelig trekk i folkets karakter at de henger ved det gamle og hadde alt nytt. Derfor ble det amtmennenes oppgave å forandre den holdning. Amtmannsinstitusjonen er like så gammel som det absolutte monarki, men det var først i slutningen av 1700-tallet med opplysningstidens tanker om å reformere og utvikle riket at amtmennene fikk stor betydning som moderniseringsagenter. Færøyene sorterede i begynnelsen under en stiftamtmann der boede i København, men var stiftamtmann for både Island og Færøyene. Da man ønskede å gjennomføre forskjellige reformer i Island, ville man også have at stiftamtmannen bosatte seg der. Og fra 1770 boede Færøynes og Islands felles stiftamtmann av Bessa støv. Det var et fornuftig trekk for utviklingen i Island, men for Færøyene betød det at stiftamtmannen var enda lengre vekk enn han var da han boede i København. At Færøyene senere kom til å sortere under Sjællands stiftamtmann gjorde ikke situasjonen meget bedre, fordi det var så stor forskjell på Sjælland og Færøyene, at det var begrenset hvor godt disse amtmenn forstod forholdene på Færøyene.
Den situationen blev ikke bedre av at amtmennenes oppgave voksede og forandredes med de store reformer. Det ble gjennomført under Fredrik den 6. fra 1744 og årene frem efter. Amtmennene skulle sørge for at reformene ble implementeret ut i omkring i rigets diverse hjørner. Disse reformer og det stadig voksende lovkompleks der fulgte dem, gjorde at det i større og større grad ble jurister der ble amtmenn. Og i 1821 ble det direkte pålagt at alle amtmenn skulle være utdannede jurister. Precis samme år, 1821, ble Færø amt opprettet som en selvstendig amt, men den første amtmann var ikke jurist. Han var kommandant på Skansen og dermed militærmann, sådan som flere amtmenn i riket før i tiden hadde vært, men som de altså ikke var længere. Det var derfor først i 1825, da en ny amtmann, der var uddannet jurist, kom til Færøerne, at man for alvor begyndte at mærke iveren efter at reformere og udvikle samfunnet. Denne nye amtmann, C.L. Tillich, tog initiativ til mange ting. I 1829 grundlagde han for eksempel med Færø Amts Hospital et sundhedsvæsen, og med Færø Amts skolefond et skolevæsen, og de begge to grundlæggende institutioner for nutidens samfund, hvilket klart illustrerer at vi her ved begyndelsen til en ny tid. Hvis vi nu vender tilbage til fiskerihistorien, så stammer de første tanker om, at et erhvervsdrivet fiskeri med havgående fartøyer kunne forandre forholdene på Færøerne fra kaptein Born. Han var medlem av den handelskommissionen, der i 1790 kom til den konklusjon at tiden var kommet til å avskaffe monopolhandelen på Færøerne. Motstand fra Færøerne gjorde da at kongen besluttet å utsette avskaffelsen i 5 år, men det skulle vise seg at det gikk 36 år før handelen endelig ble avskaffet. Det var sannsynligvis Borns ideer der gjorde at der i en av paragraferne i handelsloven åpnedes opp for at de der ville forsøke seg med havgående fiskeri kunne få offentlig støtte til det. Sådan var man fra sentraladministrationens side klar til å understøtte et kommende fiskerierverv, men situasjonen var litt annerledes for de lokale myndigheter. For dem var skipet ensbetydende med mobilitet, og mobiliteten var farlig, for den kunne hurtigt underminere monopolhandelen, og den kunne også skape nye kommunikationskanaler, som de lokale embedsmenn ikke hadde kontroll over. Den beste måte å styre øerne på var å isolere dem fra påvirkning utenfra. Men også denne tankegang ble forandret med de nye amtmenn. Fredrik Ferdinand Tillich, som ble amtmann i 1830, han ble amtmann i 1830, og han fikk som de forrige en masse henvendelser fra færøske båtfiskere om å sette en stopper for de utenlandske fiskeskipet der i stadig større grad fiskede omkring Færøerne. Han innså at disse utenlandske skipet var en trussel mot Færøernes isolasjon, og tidligere ville man ha besvaret denne trussel ved å styrke de mekanismer der skulle opprettholde isolasjonen, men Tillich kom til en annen konklusjon. Han innså at det ikke bare var de fremmede skipets krenkelse av landets søterritorium der troede det tradisjonelle færøske kystfiskeri. De fremmede skipet var teknologisk sett langt overlegne med hensyn til fiskeriets drift, og derfor ble hans konklusjon at skjønt det vel ikke kan nektes at de fremmede fiskerskipet ofte kommer landet så nær at det søterritorium der vi krenkes, så vil det dog dels være vanskelig og dels forbundet med alt for uforholdsmessige omkostninger ganske å forhindre dette, og jeg antager derfor at innbyggernes klager på den riktigste og letteste måte vil avhjelpes når de ble satt i stand til med fordel å kunne søke fiskeriet med dekksfartøyer. I fotballsterminologi ville man si at Tillich her forandrede taktikken fra en defensiv taktikk til en offensiv taktikk. Han innså at den riktige vei fremad var å ta konkurransen opp med andre landets fiskeskipe, og det er efter min mening et avgjørende vendepunkt for færøsk fiskerihistorie. Tillich troede på de borgerlige idealer, og at den riktige vei fremad var å forene borgerskapets medlemmer.
På den måten kunne man diskutere sammen i hvilken retning Færøyene skulle gå, og sammen kunne man også mobilisere ressourcer til å understøtte initiativer der gikk i den riktige retning. Borgerskapet forenedes i en forening kallet Landhusholdningsselskapet for Færøy Amt, som Tillich sammen med andre tog initiativ til i 1833. Denne forening, hvis navn jeg ikke skal forsøke på å gentage, utlåde en dosør til dem der kunne produsere klippfisk, og den støttede også i stor stil et annet av Tillichs initiativer. Det initiativ var å bygge i fiskefartøy der skulle vise veien for et fremtidigt færøysk havfiskeri. Fartøyet heter i de eldste kilder blott det færøyske fiskefartøy, og det navn sier i seg selv hvor henne vi er i fiskerihistorien. Men Tillichs fiskefartøy ble ikke noen suksess. Det kostede mer enn beregnet, og med fiskeriet gikk det ikke noe særlig godt. En konsekvens av prosjektet var dog at fiskeri ble en del av den handelslov der i 1836 grunnlagte de 3 handelsstasjoner som monopolhandelen fikk årene efterpå. I loven stod at det færøyske fiskefartøy skulle understøttes med 500 riksdaler i rentefritt lån, og så stod der i en bisetning at alle lignende initiativer kunne få samme byggomstyrelse. Mens Tillich var amtmann, var Christian Pløyen landfoget på Færøyene, og da Tillich i 1837 fikk en annen amtmannspost i Danmark, ble Pløyen amtmann. Noe av det første han gikk i gang med var å utarbeide en ny plan for hvorledes man kunne etablere i fiskerierverv på Færøyene. Han anmodede 4 menn om å skrive hver sin betenkning om mulighetene, og fikk svar fra 2 av dem. I sine betenkninger forklarede fogeden og sorenskriveren at monopolhandelen var den store forhindring for et færøysk fiskerierverv. Den konklusjonen var Pløyen ikke riktig med på i første omgang, men hans erfaringer som amtmann fikk han hurtigt overbevist om at det var noe om snakken. Pløyen samlede de forskjellige synspunkter sammen, og i en betenkning dateret den 26. februar 1839 legde han en plan for hvordan et fiskerierverv på Færøyene kunne utvikles fritt og uavhengigt av monopolhandelen. Utover det selvfølgelige i at et fiskerierverv kunne være med til å øke inntektene på Færøyene, var formålet nå med å utvikle fiskerierverv også at det skulle forberede færinger til den dag da monopolhandelen endelig kunne nedlegges. Man var bange for at den lange tid under monopolhandel hadde gjort at færinger var sakket bakut i forhold til resten av den civiliserede verden. Lundahl formulerede tankerne således. Dette livlige og i sin innskrenkede sfære oppvakte folk ville snart blive doelige sømenn, fiskere, håndverkere og handlende, og i det hele snart ved den trang til stigende opplysning som følger med utvidet virksomhet, fremskyndes til å kunne finne seg til rette i den civiliserede verden, som nå i mange henseender er en lukket bok for Færøynes beboere. Fiskeriet var med andre ord også et civiliseringsprojekt, som det var nødvendig å gjennomføre før man tog avskaffe monopolhandelen. Når nå en plan var formuleret, kunne amtmannen gå i gang med å arbeide efter den, der var mulighetene oppstått. Den berømte Shetlandsreise ble således en del av planen, selv om den opprinnelige idé var 4 år gammel. Pløyen kunne som amtmann også støtte alle de private initiativer der oppstått med blant annet rentefrie lån og særlige rettigheter i forhold til monopolet. En gjennomgang av disse initiativer viser at han på alle måter han hadde til rådighet var pionerenes allierede. At de fleste av disse pionerer måtte oppgive sine planer er en annen historie. I 1948 ble Pløyen bedt om å deltage i en kommisjon der hadde arbeidet med spørsmålet om den grønlandske monopolhandel, og nå skulle til å behandle spørsmålet om hva det var riktig å gjøre i forhold til den færøyske monopolhandel. Mens dette kommisjonsarbeidet stod på, lykkedes det i 1841 å få handelsdireksjonen til å sette prisen på tørrfisk opp. Denne prisforhøyelse falt sammen med det naturfenomen at det samme år samledes en hel masse fisk helt inne under landet, den såkalte landfisk.
Der utover var man begynt å bruke langlinjen som pløyens færøske reisefeller hadde med seg hjem fra Shetlandsøerne. Det var således i 1841 medgang i både pris, natur og teknologi på samme tid, og det ble en slags revolusjon for det tradisjonelle båtfiskeri. Ser vi på tavlen her, kan man tydelig se at det sker en tydelig forandring i mønstret for innlevering av tørrfisk til monopolhandelen. Veksten stor i 1841-42, men det interessante også at det ikke ser ut til å være noen forbindelse mellom pris og den mengde fisk monopolhandelen mottok før boomet i 1841-42, mens det i tiden efter boomet tydelig at den innleverede mengde påvirkes av prisen på varen. Tørrfisk var blevet en prissensitiv vare, og det et bevis på at i hvert fall deler av det gamle båtfiskeri og produksjon av tørrfisk nå blevet til et erverv. Nå vet vi selvfølgelig at det kommende færøske fiskerierverv ikke bygde på tørrfisk som produkt, så dette var ikke den grunnleggende forandring i ervervsgrunnlaget der skulle ske. Det kom først når det kom gang i klippfiskeproduksjonen. Men man kan i hvert fall si at den ervervsliggjørelse av tørrfiskeproduksjonen var et viktig trinn på veien fremad. Den kommisjon som pløyen var med i kom året efter til den enstemmige konklusjon at den færøske monopolhandel skulle avskaffes med det samme. Av en eller annen årsak valgte rentekammeret og kong Kristian den 8. ikke å følge kommisjonens konklusjon. Hvorfor de ikke gjorde det, har jeg ikke riktig funnet ut av. Men i kongens dagbøker det en opptegnelse av at Kristian den 8. på en av sine rideturer møtte to færinger der fortalte ham at færinger var meget godt tilfredse med kongens monopolhandel. Kong Kristian besluttet i 1844 å lave noen kongelige fiskeriforsøk på Færøyene, heller enn å avskaffe monopolhandelen. Formålet med fiskeriforsøkene var å vise færinger at havfiskeri var mulig. Samme år sendte kongen også kronprins Fredrik til Færøyene for å undersøke hvordan stemningen var i forhold til monopolhandelen, og han skulle også undersøke interessen for å etablere en folkeskole på Færøyene. Hva kronprinsen fant ut av i forbindelse med fiskeriet ukjent, men efter å ha gjort fiskeriforsøk i 3 år, blant annet med deltakelse av noen færinger, besluttet rentekammeret i 1846 å stoppe forsøkene, for de anså forsøkene for å være mislykkede. Efter det hadde den kongelige sentraladministrasjonen ikke særlig stor interesse i kommende færøsk fiskerierverv, men de hadde selvfølgelig også meget annet å tenke på de siste måneder av eneveldens tid. Mens man i rentekammeret mente at fiskeriforsøkene var mislykkede, var den færøske amtmann av en helt annen mening. En konsekvens av fiskeriforsøkene var nemlig at den fangede fisk skulle foredles til klippfisk. Den oppgave skulle islendingen Jakobeus tage seg av, og han fikk anvist en plass i amtmannens innmark i Alagjeren til sin virksomhet. Fiskearbeidet gav flere torshavnere en meget tiltrekt inntekt, men i 1845 fikk færøske kystfiskere også mulighet for å selge sin råfisk direkte til klippfiskestasjonen i Alagjeren, og det skulle vise seg at denne mulighet ble begynnelsen til et uavbrutt vekst i produksjonen av færøsk klippfisk. Da fiskerisesongen var ferdig i 1846 var spørsmålet hva det ville ske med klippfiskestasjonen i Alagjeren. Avgjørelsen falt 2 år efter, da amtmannen og handelsforvalteren fikk beskjed om at de i fellesskap skulle ha ansvaret for klippfiskeproduksjonen. Pløyen reiste samme år for siste gang til Danmark for å være Færøynes representant på den grunnlovgivende forsamling, og det ble derfor den nye amtmann Karl Emil Dahlerup der fikk til oppgave å fungere som en slags meddirektør for klippfiskeproduksjonen. Dahlerup følte med det samme da han kom til Færøyene i sommeren 1849 at det var stor interesse blant færinger for å få utvidet mulighetene for å selge til klippfiskeproduksjonen. Han tok initiativ til å opprette en mottagestasjon i Klaksvik i 1850, men fikk også å føle at hverken handelsforvalteren eller handelsdireksjonen var interessert i å utvide klippfiskeproduksjonen. De ville tvert imot gjerne tilbakerulle denne muligheten.
og det resulterade i flere konflikter mellom de to parter. Det lykkades således handelsfolk at stoppe virksomheten i Klaksvik, men da amtmannen fant ut av at handelsforvalteren hadde hyret to av Jacobeus' egne medarbeidere til å spionere og give seg alle de informasjoner der kunne sette Jacobeus i dårligt lys, blev det for meget for amtmannen. Resultatet blev at handelsforvalteren selv måtte gå av, og på den måte lykkes de amtmannen å holde fast i klippfiskeproduksjonen, sådan at fiskeriet kunne fortsette sin udvikling. På denne tavle kan man se udviklingen i klippfiskeproduksjonen i offentligt regi, det vil sige produksjonen i Alagjere. Tallene angiver hvor mange pund klippfisk handelen produserede i årene fra 1847 til monopolhandelens sidste år, 1855. Den offentlige produksjonen av klippfisk gav grunnlag for en vekst i selve fiskeriet, men skulle der ske et riktigt rykt den riktige vei, var det nødvendigt at også private personer tog initiativ til å motta fisk og produsere den til klippfisk. Den mulighet opstod i 1850, da det nye innenriksministerium pålagde handelsdireksjonen at handelen fremefter skulle ta imot ferdigproduseret klippfisk. Derfor kom der i handelstaksten at stå at man kunne avlevere et skippund, der svarer til 160 kilo klippfisk til handelen, og få 12 riksdaler for det. Dette var en ny åpen dør for det private initiativ, fordi nu var muligheten der for å køpe fisk fra båtfiskerne og producere den til klippfisk. Salgsprisen var selvfølgelig givet, men de andre parametre kunne private interesserede arbejde med. Der var næsten ingen interesse for muligheden de første par år, men fra Suðuroy vet vi at en privatperson tog imod fisk i 1851, og at det med det samme påvirkede lysten til at fiske, da fiskeriet blev drevet med meget større interesse det år, enn det hadde vært tidligere i år. Hvis vi setter tallet for monopolhandelens samlede eksport av klippfisk inn i tavlen over det var produseret i Alagjere, kan man med det samme på de lyseblå søyler se at det sker en stor forandring i 1853. Ja, det er det tredje siste. Stabbe. Allerede dette første år med en betydelig eksport av privatproduseret klippfisk den private mengde større enn det kom fra Alagjere, og de kommende år forøgedes den private produksjonen betydeligt. Fattet kort beviser disse tall at det lykkedes å sette gang i et privat fiskerierverv før monopolhandelen ble avskaffet. At det skjedde noe revolusjonerende i fiskeriet, og at det føltes som en trussel mot den gamle samfunnsstruktur, finnes det mange beviser på. Lagtinget ble genetableret i 1852, og allerede innen det samledes for første gang hadde det fått en innerlig anmodning fra to menn fra Fuglefjord om å sette inn stopper for fiskeriet om natten. De hadde få år for innen samlet underskrifter fra en masse menn i området, og der kom snart flere lignende anmodninger med mange signaturer. Anmodningerne hadde forskjellige utformninger. Noen ville sette et forbud mot å bruke blåmusling til matting, andre ville ha et forbud mot å bruke den såkalte murstanot, men alle hadde de til felles at de i virkeligheten ville få satt en stopper for det nye fiskeri med langlinje. Lagtinget tog spørsmålet opp til behandling i 1854 og vedtok et lovforslag der satte forskjellige forhindringer for det nye fiskeri. Amtmann Dahlerup sendte lovforslaget videre til ministeriet, og i sin anbefaling anmodede han om at ministeriet ikke fulgte lagtingets vilje i denne sak, fordi det ville skade utviklingen av fiskeriet. Ministeriet fulgte amtmannens råd og gikk imot lagtingets og folkets vilje. Med demokratiske briller ser en sådan avgjørelse helt forkert ut, men skulle revolusjonen fra Owen gjennomføres, kunne man ikke lade det gamle samfunn avgjøre hvordan det nye skulle se ut. Med denne antidemokratiske avgjørelse lykkedes det amtmannen å forhindre at det ble satt en stopper for utviklingen av de ervervsdrevne båtfiskeri. Da spørsmålet om disse forbud ble taget opp igjen i lagtinget få år senere,
var erhvervsfiskeriet blevet så stort at det ikke længere var noen realistisk mulighet for å stoppe det. Fiskeriet hadde oppnådd en så stor kritisk masse at det ikke længere var noen risiko for dets videre eksistens. Tvert imot utviklede båtfiskeriet seg til skipsfiskeri begynnende i 1872. Det lykkedes således amtmennene å benytte fiskeriervervet til å transformere Færøerne til et moderne samfunn. Takk. Takk for forelesning, Erling. Og det som vi så gør, det er at vi overlader ordet til Refna Røberstetter. Første opponent. Vær så god. Så. Kan I høre meg? Ja. Dekan, PH-stipendiat og andre gjester. Nå får vi se. Kan jeg få PowerPoint opp? Ja. Vi har hørt Erling Isholm gå igjennom sin avhandlings hovedpunkter, en bra sammanfattning av de mest sentrale emnene. Avhandlingen er av interesse i många sammanhang. Den er mycket omfattande. Ett stort arbete som når over ämne som inte bara behandlar fiskeriets roll i moderniseringen av det färöiska samhället under 1800-talet, men sätter också ämnet i flera än ett perspektiv under en längre period. Avhandlingen går grundigt gjennom ämnet utifrån en äldre historiesyn och utforskar vilken påverkan den har haft på tolkningen av moderniseringen. Den har en grundig genomgång av fiskeriet både före och efter 1830, även om forskningsfrågan och vikten i det empiriska arbetet ligger på mitten av 1800-talet. Den använder komparasjon med Island som en genomgående metod til å lyfta fram sitt eget färöiska perspektiv, men använder också perspektiv från andra områden i Nordatlanten, främst Shetland, men också Grönland. Och till slut, den sista, alltså den teoretiska perspektiviseringen, den bygger på institutionshistoria, men tar också hänsyn till kolonihistoria för att analysera moderniseringen av det färöiska samhället. Ett så stort ämne och många perspektiv gör att vi har ett gedigert verk, en stor avhandling. Och i vissa delar hade den vunnit på att vara kortare och mer koncentrerad. Men å andra sidan väcker den upp många frågor och inspirerar till vidare forskning, både inom färöisk historia men också till forskning i Nordatlantens historia. Slutsatserna är tydliga. Modernisering i det färöiska samhället med fiskeri som avgörande drivkraft fick genomslag vid mitten av 1800-talet. Och ändringar började dock redan under enväldet, inte bara efter att monopolhandeln blev avskaffat och grundlagen trått i kraft. Extraktiva och inklusiva institutioner spelade en viktig roll i moderniseringen. Handeln och bondesamhällets struktur räknas som extraktiva institutioner som hindrade fiskeriets framgång under lång tid, medan amtmannen i Färöamt så småningom fick en inklusiv roll och som blev viktig för utvecklingen av fiskeriet. Jag kommer nu att behandla några ämnen, diskutera dem kortfattat och sen ställa frågor till Erling. Jag hoppas att vi kan få en god diskussion i gang.
Och jag kommer att tala svenska som ni hör och jag hoppas att det går bra. Jag försöker tala långsamt. Men jag har också satt upp, som ni ser, punkter och frågor på PowerPoint som också finns på färöiska. Men det är väldigt många intressanta saker som det är möjligt att diskutera och bara en del som vi kan ta upp. Och det var en utmaning att välja dem. Men det är de här 5, alltså historiesynen som han presenterar, också den vetenskapliga synen, det komparativa perspektivet och sen till slut vill jag ta lite och diskutera fiskeri och stickning och sen monopolhandeln. Alla dessa är ju också väldigt viktiga i isländsk historieskrivning. Om jag börjar med historiesynen. Det blir konstaterat i avhandlingen att revideringen av 1900-talets historiesyn kommer senare i färöisk historieskrivning än i grönländerna. Och det nationalliberalistiska synsättet avvisas och det blir en vändpunkt i tolkningen av moderniseringen som anses driven av fiskeriet. Men det är inte avskaffelsen av monopolhandeln och införseln av grundlagen utan tidigare händelser som spelar stor roll för moderniseringen, om jag har förstått det rätt. Det vill säga medvetna åtgärder från antmannens sida för att införa fiskeri och förändringsmoment i samhällsutvecklingen. I äldre historieskrivning på Island anses enväldet och monopolhandeln ha varit orsaken till fattigdom och elände under 1600- och 1700-talen. Och i den reviderade synen blir skulden lagt på den lokala eliten. Bland annat presenterat av historikern Gisle Gunnarsson. Själv har jag också talat för ett perspektiv som tar mer hänsyn till den sammansatta konglomeratstaten, kungariket Danmark, under tidig modern tid, när man ser på samhällsutvecklingen. Island och Färöarna tillhörde samma kungarike. Och det var det dansk-norska rikets nordatlantiska provinser. Och komparationen med Island är därför av intresse i samband med relationen till det dansk-norska riket och hur provinserna blev styrda. Island och Färöarna har i många avseenden liknande ekonomi. De var under monopolhandel i många sekel, exporterade fisk och stickvaror och var mycket beroende av får. Under vissa perioder var det samma stiftad man på Färöarna och på Island och ibland samma handelssällskap. Men annat skiljer åt. Storleken av landet, möjligheter till kornodling, naturen, ämbetsmännens syn på ekonomisk utveckling och så vidare. Ämbetsmännens reformåtgärder på Island började redan på 1750-talet med stötte från Köpenhamn. Både finansmässigt och politiskt. I båda länder så ökade export av stickvaror stort under 1600-talet. Och i båda länder ville myndigheterna minska stickandet under 1700-talet. Många utredningar blev utförda, bland annat möjligheterna till frihandel. Och där kommer Grönland också in i bilden. De resultat som dessa utvärderingar kommer fram till med hänsyn till tidsepok och till ställningen inom det dansk-norska riket visar hur fruktbart ett komparativt perspektiv kan vara. Men utfallet blev olika av den danska centralmaktens politik och monopolhandeln upphörde 70 år senare på Färöarna än på Island. Så en studie av tid som förklaringsmoment i det förindustriella samhället är därför upplagt. Och Erling kommer också med intressanta slutsatser i sammanhanget, inte minst under den tiden när öarna tillhörde samma statsmakt och diskuterar vänteposition som fenomen. Min första fråga till dig handlar därför om tid och tidsepoker. Kan du utveckla dina tankar om väntepositionen
Och vad förklaringen kan vara på att det skilde 70 år på monopolhandelns avskaffande på Island och Färöarna. Och då tänker jag både för det första med hänsyn till den direkta avskaffningen av monopolet, men för det andra om historikernas historiesyn i samband med detta. Det vill säga, vilken roll spelar tid och kontext i de historiska förklaringarna när handelsmonopolet blev avskaffat på Island 1787 och på Färöarna 1856 för historikernas tolkning och historiesyn? Ja. Alltså, vad tänker du på med vänteposition? Är det kolonialet du tänker på där? Ja, alltså att vi har en annan kontext i slutet av 1700-talet och i mitten av 1800-talet, men det är samma ändringar som görs, men har kanske en annan kontext. Så vilken betydelse har det? För vi har haft den gamla historiesynen att det var enväldet och monopolhandeln både i slutet av 1700-talet och mitten av 1800-talet som var det förklaringen. Ja, alltså man vill ju gärna också avta monopolhandel på Färöarna på samma eller 3 år senare, och det var den samma kommission och allt det där, så isländsk och färöisk historia var precis det samma eller mer det samma där än senare. Men det orsaken till att det inte skete, i varje fall den enaste orsak vi har funnit förklaringar på, det är motstånd från färöisk samfundssida. Och där alltså jag menar att man isolerar från en handelshistoria i förhållande till bondesamfundet. För det ena handeln och bondesamfundet är en enhet på en eller annan måte som hänger samman. Så den där teori om Lieväxfällen, den förklarar att det sker alltså den enkla förklaringen är den där vulkan på Island som sväcker bondesamfundet och gör att det ska ske något nytt. Och det gör det möjligt för att alltså det gör att det gamla system är i uppror. Men på Färöarna är det inte i uppror. Men i förhållande till historieförståelse så tror jag att det som man savnar i äldre historia är förbindelsen mellan bondesamfundet och monopolhandeln. Att det är ett system som fungerar mycket gott samman. Och det hela ska liksom upplösas på samma tid för att komma vidare. Ja. Så att det isländska det liksom har brutit längre samman, helt enkelt. Ja. Alltså Färöarna kan gå vidare. Ja. Alltså den vulkan som är liv för monopolhandeln blir avskaffad. Jag vet inte om det kan bli en del av förklaringen i varje fall. Ja. Tack ska du ha. Så går vi till nästa punkt som är vetenskapssynen. Övergripande så använder Erling sig av teori om politiska och ekonomiska institutioner, inklusiva och extraktiva institutioner som förklaringsmodell på varför fiskeriet inte utvecklades tidigare än det gjorde. Och till en stor del, till en viktig del av ekonomin på Färöarna. Och här bygger han bland annat på Acemoglu och Robinsons teori från 2012 som han har förklarat. I stort så fungerar detta tillvägagångssättet bra som grundlag, och slutsatserna presenteras med komparationer med Shetland, Island och Grönland. Och delvis använder han sig också av kolonihistoria, men underordnat den andra förklaringsmodellen. En modell om equilibrium trap som han nämnde här, eller på färöiska järnvågsfällan, spelar också en stor roll. Och med det har han utgångspunkt i Thraun Eggertssons artikel från 1996 där han behandlar utvecklingen av det isländska samhället från medeltid till modernisering utifrån institutionsforskning. Thraun Eggertsson han diskuterar där vilka fenomen han anser har hindrat fiskeriets utveckling på Island. Helt tillbaka till medeltiden, men utan att jämföra med andra delar av riket.
Och med detta synsätt vill Erling förklara ändringen på Färöarna från ett bondesamhälle till ett kapitalistiskt samhälle och förklara varför det hände vid mitten av 1800-talet. Centralt är fokus på vilka institutioner hindrade utvecklingen av fiskeriet som anses vara drivkraften i moderniseringen. En av de extraktiva institutionerna som var till hinder för moderniseringen var monopolhandeln som vi har nämnt och den andra var bygdesamhället eller bygdefällesskapet. Och dessa institutioner kan då anses som det förindustriella samfundets strukturer. Jag skulle vilja be dig utveckla lite närmare vad i bygdesamhället du tycker var mest avgörande och hindrande för utvecklingen av samhället. För detta är av intresse, bland annat därför att under många årtionden innan fiskeriet tog fart så fanns det åtgärder inom det gamla samhället generellt som hade effektiviseringar och ändringar som mål. Jag tar också upp detta på grund av komparationen med Shetland och Island. För ett av det som skiljer åt mellan dessa tre områden är bygdestrukturen och jordägarens förhållande till fiskeriet. I Thráin Eggertsson och Gísli Gunnarssons förklaring om Island lägger de huvudvikt vid att jordägarens motstånd mot tätbebyggelser och bygder vid stranden var avgörande för att fiskeri inte utvecklades. De fokuserar på jordägarnas motstånd till direkthandel med utländska skepp och motstånd till deltagande i fiskeri med utländska nationer. Det vill säga engländare, tyskare, skotter, holländare. Och de lägger också vikt på reglering av arbetskraften, vistarband på isländska, liknar båtsbandet, som enligt dem skulle hindra att det utvecklades mellanhänder i fiskeribygderna. Men på Färöarna är bebyggelsestrukturen annorledes än på Island. Bygder var en långt mer dominerande bebyggelsesform och det var mer direkt handel med till exempel Holland än på Island, om jag har förstått det rätt. Reglering av arbetskraften på Färöarna mot slutet av 1700-talet, båtsbandet, är dock en liknande åtgärd. Och regler om arbetskraft blev generellt strängare under 1700-talet, både på Island och i Danmark. Och så mitt bud på förklaring på denna strängare reglering är ökade krav inom det förindustriella samhället i dansk-norska riket i stort till ekonomiska ändringar. Bland annat med produktionsökning och mer standardiserad produktion som bland annat utvecklade sig i riktning av rural protoindustrialisering i europeisk mening. Så vilken roll båtsbandet hade i detta vore bra att få mer utvecklat. Och så om man ser till Shetlandsöarna så försökte jordägarna där, lordarna, att direkt stödja vid fiskeriet med att tvangsflytta bönder till strandområden. Och med det ville de få fart i denna ökning, öka fiskeri och minska lantbruk. Men det var utan större resultat. Och där fanns det inte monopolhandel och tyska köpmän handlade för det mesta under den tiden, i vart fall efter 1700. Ja. Så nu skulle jag vilja be dig utveckla lite närmare hur du ser på det färöiska bygdesystemet eller bygdefällesskapet som en extraktiv institution. Alltså, ja, som du ser, när du säger det så kan jag gott höra att det är forskel på jordeierforholdene på Island och Shetland och så på Färöarna. Men jag menar att det system som vi har, vår marskatalsbygden, den bondebygden är liksom det centrala i hela systemet. Där skapas en otroligt starka system på alla områden för att det ska fungera. Man bestämmer vem det kan bo där och hvis man har givet lov till att kunna bo där så ska man också kunna ha möjligheter för att överleva
Och systemet så genom arbetet att bara det kommer in som inte har en funktion i systemet så vet man inte vad man ska göra med det. Alltså och båtspannet är en del av det att det är en del av produktionsförhållanden i bygden, alltså de olika systemen man har för att sörja för att alla har det gott och att produktionen blir drivet så gott som det nu en gång kan i bygdefällskapet. Och jag syns att det bästa exempel måste är när bygderna får den första lärare som ju inte ska ro ut och han ska heller inte duska jorden eller vara med i de traditionella bygdearbete. Han har ett annat arbete. När han kommer ned, vad ska vi göra med läraren? Ska han ha dela grinden? Ska han, vad gör vi med honom? Han passar inte in i det här. Han hör en annan värld till på en eller annan måte. Är det så? Och så systemet är otroligt kompakt. Och det är starkt, men det vet inte vad det ska göra med de främmande elementen plötsligt. Så det är på en eller annan måte det är traditionalismen i den här bygdesamfund som är upparbetat genom århundraden som håller det samman. Och det ser man också på amtmännen att det som är deras största motståndare är inte nödvändigtvis någon folk eller någon, men det är den höga värde som färingar sätter i gammal skick. Gammal skick går igen i killarna, det är motstånden, det är gammal skick på en annan måte. Så det är traditionalismen i det bygdesamfund som är uppstått på grund av att det ser ut som det gör. Mer än de jordägarna på Färöarna. Alltså. Ja. Vill du så mena att det är kanske mer linjer mer på dansk landsbyer än att det linjer på strandbygder på Island till exempel? Ja. Alltså att det är de feudala det är strukturer inom bygden. Ja, det är det. Ja, tack ska du ha. Så vill jag diskutera lite komparativa perspektivet. Och utveckla en diskussion lite vidare om användning av det komparativa perspektivet. Kanske speciellt med hänsyn till det hela kungarikets och Köpenhamns roll gentemot det hela nordatlantiska området. För du har många intressanta inslag för jämförelser i avhandlingen. Ja. Och i många tillfällen blir det komparativa perspektivet den praktiska metoden som styr framställningen. Och är detta det nya i avhandlingen. Det finns hänvisningar till Shetlands, Grönlands och Islands historia, som jag sagt för. Men det betyder också en interaktion med andra forskningslägen än enbart det färöiska, och som är av nytta. Men samtidigt har det varit svårt att hålla koll på all relevant material i alla dessa forskningslägen. Alla dessa områden i Nordatlanten var dessutom under många århundraden i kontakt med Holland, England, Skottland och flera andra nationer som både ville fiska och handla. Och en vidare utveckling av denna interaktion från ett nordatlantiskt perspektiv hade varit givande. Men en helhetssyn från Köpenhamn på sina provinser hade också varit av nytta och hade kunnat komma som en viktig del i en sortering av vad som är lokalt på Färöarna eller på Island och vad som har en större relevans. Ett exempel på detta är hur lantbrukets framträdande roll i diskussionen om fiskeri inom ekonomin blir uppfattat som en tecken på fysiokratism i slutet av 1700-talet, men blir inte närmare förklarat. Istället för att kanske se helhetsbilden för en tankegång under tidig modern tid. Fiskeri, även om det var lönsamt i många tillfällen, och dess framträdande roll i senare hälften av 1800-talet kan knappast anses som en dominerande framtidsvision i det gamla samhället innan 1800. Och det visar sig först under 1800-talet vara den generella svaret på moderniseringsfrågan. Så nackdelen med detta tillvägagångssättet
med sökning på svar efter varför fiskeriet inte släpptes fram är att då försvinner samtidens retorik och samtidens framtidsvisioner. Innan 1800 eller även 1850 hade lantbruket en mycket stark ställning i alla länder vid Nordatlanten, också i Danmark. Och inte bara som en ekonomisk beskrivning, men också socialt, kulturellt och mentalt. Och det finns en hänvisning till Jens Christian Svabo i avhandlingen där det förklaras att han såg lantbruket som mycket centralt i det färöiska samhället så sent som runt 1770 till 80. Och jag skulle vilja hävda att det var också fallet på Island och i Danmark och Norge vid den tiden. Och att de flesta försök till ändringar i fiskeriet före 1850 de byggdes på anpassning till lantbruket. Så att jag skulle därför vilja vänta på frågan om varför fiskeriet blev förhindrat under förindustriella samhället och kanske hellre fråga varför hade lantbruket en så stor och stark ställning i alla länder runt Nordatlanten? Skulle man helt enkelt kunna förvänta en utveckling av fiskeriet som en självständig näring kunde ha skett tidigare, redan på 1700-talet? Var det någonting som bara väntade 1800-talet och industrialiseringen i dessa havsområden här i Nordatlanten? Ja, alltså, nu begynte du med den där holländska förbindelse. Och alltså i det långa bakgrundskapitel jag har om ekonomisk historia, där är jag lite inne på att när handeln flyttas från Bergen till København så virkar det, men det må forskes mer i, men så virkar det som fokus skifter från att vara fisk till att vara ull. Och det får jag till att hänga samman med den merkantilistiska ekonomiska politik som uppstår i förbindelse med Hollands framgång på den tid. Så det, alltså mitt utgångspunkt är i alla fall att man har fisket, och man har haft fisk som huvudexport förr i tiden, och så går man till ullen och nu kommer man tillbaka till fisken igen. Ja. Men selvfølgelig jag är lite också påverkad av Egertsson som just spørger hvorfor har vi ikke fisket i 1000 år. Og det jeg kunne godt have formuleret kritikken lidt af. Måske kunne man ikke det, man har ikke mentalitet at tænke, eller mentalt rum til at tænke den tanke. Som eksempel med Svabo jo er et tydeligt eksempel på. Altså, det er også det är i hvert fall en av de intressanta upplevelser jag hade. Det var att Svabo och hans tid, de tänker de har en annan naturuppfattelse. De har en uppfattelse av att de ska bara ta det av naturen som naturen tåler på en eller annan måte. Meget moderne økologiske nästan att läsa det. Men den moderne, den born der kommer in och skal och svarar Svabo på hans tankar. Han säger man ska bara bruka så mycket av naturen som man klarar, fordi man må ta fisken mens den är här och inte tänka ökologiskt. Så det är liksom det är en övergång till industriell tankegang. Och den samma övergång ska vi bara gå upp igen idag på en eller annan måte. Och nu heter det ökologisk tankegang. Så i den tankegang, Svabos tankegang, der är ett utvidet fiskeri eller en utvidet industriell utnyttelse av naturen ikke mulig. Eller? Nej. Ja. Hvis det jag vet inte om det var det du spørger om. Jo. Men nej, alltså selvfølgelig att utvecklingen av fiskeriet ville ligge så lite som moderniseringen ellers komme inifrån, alltså kan man i hvert fall tänka. Och det som sätter det igång är att fiskeriet blir utvecklat runt omkring i världen, och det följs mer och mer både på Island och på Färöarna. Och när man ser att det är andra där för fisken så tänker man också den vill jag ha. Ja. Det är inte så forskelligt som från idag. Så passar det gott att gå lite vidare till fiskeri och stickning. Alltså förhistorien om fiskeriutvecklingen och försök till förnyelse
av fiskeri under 1600- och 1700-talen och helt fram till 1830 tar stor plats i avhandlingen. Och det är en ovanligt stor bakgrundsforskning, men dock viktig del av avhandlingen som den är strukturerad. Och den är av intresse i samband med helhetstolkningen och uppgörelsen med den gamla historiesynen. För en del av argumentet är också att fiskeriet hade varit starkare under tidigare sekel, alltså före 1600, som du sa. Men när det kommer fram till 1600- och 1700-talen hade stickningen tagit över som stor exportvara och kanske ännu större på Färöarna än på Island. Och det utpekar på många ställen hur intressant det är att gå djupare in i samspelet mellan stickning och fiskeri. Och det gäller också Island. Men ibland är det kanske svårt för den äldsta perioden bara på grund av dåliga och osäkra källor vad man kan veta om export innan 1600. Men också på grund av den stora smyghandeln som var hela tiden, både i samband med fisk och stickvaror. Men denna problematik är intressant både i samband med färöisk och isländsk historia. Och i den senare hälften av 1700-talet på Island så ökade arbetet både med stickning och fiskeri, eller ökat export. Och i tillägg så ökade också en annan form av arbete med ull på senare hälften av 1700-talet. Export av spunnet garn och flera saker. Och där gick det tillsammans, handeln och ämbetsmännen, de ville både ha bättre, dyrare och mer standardiserade stickvaror. Så jag ser, och här upplever jag det var samma på Färöarna, så jag ser stor motsvarighet i retoriken kring stickningen i båda dessa länder under 1700-talet, vad som var gott och vad som var dåligt. Och detta är av intresse i samband med att du skriver om tankarna om ekonomin, det vill säga boskaparliga hugsaner, bland annat utifrån Svabo. Och han tolkade fiskeriets ställning under slutet av 1700-talet på tredje plats efter lantbruk och husdjur, som du skriver. Och hans synvinkel pekar i riktning av också se på den ekonomiska mentaliteten i samhället. Och vad som det är som styr folk när de tar ekonomiska beslut. Kan man till exempel förvänta sig att bönder och allmänhet var av annan åsikt än Svabo när det kommer till vikten av fiskeriet i samhället? Och så det var det jag ville fråga här om. Alltså, vår Svabo hade dessa tankar om tredje plats av lantbruk, efter lantbruk och husdjur, och så hur du bedömer viktigheten av invånarnas och ämbetsmännens mentalitet i samband med moderniseringen. Ja, jag har visst att den isländska utveckling, alltså i varje fall hvis man snackar om amtmannsinstitutionen, kommer till att gå förut. Da stiftamtmannen flyttar till Bessastaðir i 1770 och försvinner från Färöarna på en mer eller mindre. Men när Svabo skriver det här om att fiskeriet ska vara på tredje platsen i färöisk ekonomi eller i färöiskt erhverv, da är det ett svar på en jag kan inte huska hans namn nu, men det var en forman för det kongelige danske landhushållningsselskap i København, som hade påstått att när vi nu ska utveckla isländsk ekonomi, så ska fiskeriet vara nummer 1 och dyrehåll, eller Lamberg kallade det, ska vara nummer 2, och så kommer lantbruk. Och så svarar han, nej, det syns han inte ska vara på Färöarna. Här ska lantbruket vara nummer 1, och så dyrehåll och så fiskeri. Och det är i sig själv, det är märkligt, för vi har inte betydligt lantbruk, alltså när han säger det här, och stadig inte har vi betydligt lantbruk, vi har dyrehåll, det har vi, men Agerdyrkning. Ja, agerdyrkning har vi ju inte haft något betydligt av, så det är lite märkligt att han säger att det ska vara nummer 1. Så det är i alla fall en annan revolution av färöisk ekonomi än den vi snackar om. Ja. Men det är som svar på faktiskt den riktiga rättning på Island, som han hade möjligheten för att säga
det riktiga i historiens klara baklys, men Så hans uttal är kanske mer vittnesbörd om, om hans politik eller svar till Danmark istället för mentaliteten på Färöarna? nej, jag tror faktiskt att hans svar kommer lite från jag tror att hans svar kommer mer från mentaliteten han har från Färöarna. Men lite med landbruket först. Det kommer måske från landbrukshushållningssällskapet och de fysiokratiska tankar som är uppe i dit. Ja. Men när fiskeriet kommer sist, det är måske mer det som man har med sig från Färöarna. Ja. Än så länge, det är vi runt 1770. Ja. Men ellers, alltså du snackar om ull och modernisering och allt, men alltså nu är min avhandling selvfølgelig handlat om fiskeri. Men de arbetar på samma tid med att försöka på att utveckla andra ullprodukter som täpper och finare ull och forskjellige ting. Och det blir satt lite i gang i det, men det blir inte omfattande produktion ändå. Men man försöker sig på forskjellige måter som det är vad man är. Men exporten ökar. Ja, vantar och socker och allt det där till det militära kanske. Ja, men problemet för Färöarna är att till slut har man brukt hver eneste är det inte intrådd ull tillbaka på landet i landet. Så du har allt är bundet till hoser och sända landet, det som du kan bruka själv. Ja. Så det är inte möjligheter för att expandera den industri. Nej. Och det är intressant den ena av de fiskeriexpeditionerna som jag har skrivit om. De har svärt med att få pengar för den fisk som de avlevererar ett annat sted i Danmark. Och så köper de istället för en massa isländsk ull som Island har för mig ett ull, så det kommer oproducerat till Danmark. Och de köper det där och flyttar det till Färöarna hvor det så blir fordelt ut till forskellige huser och bundet till tröjor. Ännu fler ja. huser. Så det var livet man kunde utveckla en ekonomi hvor man importerade råvaror och exporterade den producerade. Ja, det är ett spännande samspel mellan dessa två söjler i ekonomin. Ja. Men ska vi ta lite titt på handeln? Ja. Monopolhandeln är en av de extraktiva institutionerna som Erling behandlar. Och monopolhandelns historia i Nordatlanten är omfattande och sträcker sig också utöver hela området. Och det är svårt att behandla dens historia innanför ramarna av nationsstaterna. Så kopplat som den är till ett större sammanhang i tidig modern historia. Också utanför de nordiska länderna. Men i avhandlingen visas på ett intressant sätt vilket inflytande handeln kan ha haft i ett lokalt samhälle. Och inte minst samspelet med ämbetsmän och de rådande krafterna i området. Man skulle kunna ta många handelsperspektiv till diskussion. 1780-talet är speciellt viktigt eftersom det danska riket i 1784 bestämde sig för att införa ett starkt handelssällskap i hela det nordatlantiska området. Och det fanns i 4 år, men 1788 blev det nedlagt. Island och Nordnorge fick monopolhandeln avskaffat och handeln där öppnades för alla medborgare i kungariket. Men öppen frihandel kom först senare. Färöarna fick frihandel 1856 och Grönland 100 år senare, i mitten av 1900-talet. Men med avskaffningen 1788 försvann den politiska och administrativa kopplingen mellan handel och administration från Island och Nordnorge. Medan den fortsatte på Färöarna och Grönland. Så det måste vara betydelse i samband med diskussionen om handeln och amtmannen som extraktiva eller inklusiva institutioner. För handeln fanns också alltid med i alla reformskrifter och reformtankar under 1700- och 1800-talet, eller många av dem. Hur den skulle vara organiserad blev ansett av stor betydelse för samhällsutvecklingen i alla dessa områden. Så min sista fråga är därför om detta samband
mellan handeln och ämbetsmännen i Tórshavn. För Tórshavn är den största byn i Nordatlanten, helt fram till mitten av 1800-talet. Där fanns mer förutsättningar till tätbebyggelse, arbetsdelning, mellanhänder och förändring än till exempel det fanns på Island i samma tid. Så jag vill fråga, alltså Tórshavn hade handel här hela året runt, största delen av monopoltiden, medan Island hade den bara som sommarhandel för det mesta. Samtidigt med att handeln hade stark koppling till ämbetsmännen. Så min fråga är, hur var samarbetet mellan dem och hur viktig var köpmännens deltagande under ändringsperioden i första hälften av 1800-talet? Eller var det bara extraktiva hinder? Ja, alltså så hvis man ser det nøkternt på det, så skulle embedsmännen ju ha kontroll med handeln, och de hade uppgifter i forhold till att kontrollera korn och forskjellige sånne uppgifter. Så på den måten var det en enhet på en annan måte, men problemet med monopolhandeln är att det är en gammal institution, och den blir extraktiv för den gärna vill, alltså den vill bara överleva för sin egen grund, eller så, alltså dens formål blir dens egen existens på en annan måte, fordi den har varit existerat så länge och egentligen borde det avskaffet, så begynner det att gå i en sån ring. Och så är det, alltså, men det är skifter hvordan forholdene är mellan ämbetsmän och monopolhandeln, alltså, men från 1830 eller där omkring så är det en anspänte forhold, fordi där är många anklager bägge vägar. Alltså flera av amtmännen de menar att handelsförvaltaren han tjänar själv en massa pengar på forskjellige ordningar innanför monopolhandelssystemet. För exempel får han det som ja, hvordan skal jeg nu forklare det på en nett måte? Han får, når man avleverer tørrfisk, så skal man avlevere en lille mängd till eller ovenpå som är som man kan riskera det svinner när fisken kommer till Danmark eller vad det är, så kan den bli svunnet in lite, så det ska man avlevera lite mer än man får skriva på, och hvis det nu inte sker, så äger handelsförvaltaren det ett lowers. Och det kan bli en stor intäkt. Ja. Och därför, alltså det är i alla fall flera vet med amtmännen där säger därför vill han inte gärna det här klippfisk. Han vill ha törrfisk och antjäna på det. Och så blir det ju ett typiskt extraktivt system. Ja. Så det är kanske mer i tidigare perioder som det har varit mer samarbete mellan handel, för det kan man kanske komma till den problematiken. Att det är andra förhåll i 1800-talet än tidigare, där man hade stark köpmansinflytande. Och det är också det som man kan, måste, hvis vi tar det första spörsmål, är problemet med historieförståelsen. Ja. Så blir det ofta att danskarna gjorde det och det. Och så är ämbetsmännen och monopolhandeln i den samma kurv hela tiden. Ja. Men det är det man kommer lite bort från. Och det är det som ändrar sig i 1800-talet. Ja. Tack ska du ha. Nu har jag inte flera frågor, men jag ska genomgå lite grann sammanfatta lite om några ämnen där jag tycker att avhandlingen har ett viktigt bidrag. Först inom Nordatlantens historia och sen med fokus på Färöarna. Avhandlingen utpekar centraladministrationens i Köpenhamn inflytande på färöiska förhållanden, och ämnena som omtalas presenteras dock först och främst i färöisk sammanhang. Men de påpekanden som framkommer inviterar och inspirerar till att här finns mer att hämta. Inte minst i samband med att se hur centraladministrationen i perioden 1750 till 1850 ser olika på sina nordatlantiska provinser. Färöarna, Grönland, Island och kanske också Nordnorge, det vill säga Finnmark.
Avhandlingen lägger upp med många frågeställningar där komparation mellan Färöarna och Island och också Shetland och Grönland har varit av stor nytta. Många olika forskningslägen används. Historiska förklaringar inom var och en tradition tar som regel utgångspunkt både i traditionen av det egna landets historiesyn och sen i själva empiriska forskningen. Men de saker som jag tycker är av stort intresse i samband med detta komparationsperspektivet i ljuset av Islands historia, det är möjligheterna till jämförelser och av hur samma fenomen utvecklas olika efter tid. Reformidéer, bygdeutveckling, stickning, fiskeri, bondesamhället, tätbebyggelser, mentalitet, handel och så vidare. Och så när man ser på historien i ett mer tematiskt perspektiv så kan man se att avhandlingen har ett viktigt bidrag till att värdera den ekonomiska fenomen i hela Nordatlanten, inklusive Shetland som tillhörde Skottland och hade andra politiska förutsättningar. Hela detta området var dominerat av det dansk-norska kungariket och av England, det vill säga havsområdet. Men det var också flera aktörer som vi har pratat om i Nordatlanten under århundraden. Skepp från Tyskland och Holland, Skottland och handlade. Och det är svårt att behandla Nordatlantens historia i äldre tider utan att ha dem också med i bilden. Denna avhandling har inte bara en uppgörelse med 1900-talets historiesyn av samhällsutvecklingen under 1800-talet. Det görs också försök till en uppgörelse av historiesynen om det färöiska samhället under tidigare sekel. Och det är gjort genom att koppla ihop politisk administrativ historia och ekonomisk historia. Och det sätter färöisk historia i ett större perspektiv än tidigare. Empiriskt ändrar avhandlingen slutsatser synen på fiskeriets utveckling, tar in andra faktorer från det förindustriella samhället till förklaring på en utveckling som hittills har blivit ansett som att huvudsakligen att ha haft politiska förklaringar vid mitten av 1800-talet. Och sist men inte minst så väcker denna omfattande avhandling många frågor som pekar mot nya och spännande forskningsområden. Tack för en god diskussion och ett gott arbete. Lycka till! Ja, tack till Refna, Robert Stetter, och tack till Erling för hans goda svar också. Så tar vi en paus på 50 minuter. Och det vill säga att vi startar igen klockan 14:45. Och hvis det är någon som och där hvis det är någon som har ett ex-auditoriespørsmål så vill jag gärna ha att de henvänder sig till mig i pausen och så startar vi med det bagefter. Så 50 minuter. Tack.
Hallo? Ja, vi hører bare etter nå. Så gjør så vel å komme inn. Vi starter igen nu, og vi har fået, jeg har fået 4 spørgsmål fra X-auditoriet. Og ja, okay, jeg nævner det bare. Det første det er fra Helge Eidsgaard, og så har jeg et fra Ole Vik, og så har jeg et fra Johannes Jakobsen, og så har jeg et fra Roland Skåren. Så vi starter med Helge Eidsgaard. Og jeg vil gøre opmærksom på, at vi har 40 minutter, så vi vil gerne have, at de formulerer jer klart, og at ja, altså 40 minutter er det, som maksimum er afsat til spørgsmål. Så vær så god, Helge Eidsgaard. Er han ikke her? Nu han er her. Han kommer nu. Hej Erling, alle sammen. Jeg hedder Helge Eidsgaard, jeg er historiker. Jeg vil gerne spørge dig om, du fortæller, at Lagtinget er imod den her betænkning, eller hvad man kalder det. At de er imod, at der skal komme en fiskeindustri. Derfor vil jeg gerne spørge om du har en mening, eller hvordan vi skal forstå det, at Lagtinget så konkret eller afviser, at man skal forsøge at få en ny industri op at stå. Skal det forstås sådan, at Lagtinget eller Lagtingsmedlemmerne på det tidspunkt i det nye organ, som Lagtinget dengang er det kun er det udelukkende en holdning, som bønderne står for, eller hvordan kan det forstås? Ja, altså nu er det overordnede tema, det var også at revolutionen, altså både den demokratiske og den liberalistiske revolution, de kommer udefra. Så derfor får man demokrati, og man får Lagting, uden egentlig selv at være så interesseret i det. så man er ikke interesseret i moderniseringen, altså blandt færinger er der ikke bred opbakning om det, og derfor bliver det en forandring, der kommer ovenfra. Og når bonden eller når folket så får et eller andet at sige, så kommer modstanden mod moderniseringen til syne. Og vi har altså det bedste eksempel på det er at den første folkevalgte forsamling på Færøerne overhovedet, den stammer allerede fra 1848, tror jeg, og den omhandler skålen. Fordi når provisorisk reglement, altså skålereglementet, blev sat i værk, så var der stor modstand mod det. Og når vi kommer til 1848, så siger embedsmændene med det samme, at nu er vi kommet til, nu skal folket høres. Og altså selv om det er noget, der sker i København, så påvirker det holdningen på Færøerne med det samme blandt embedsmændene. Og de beslutter, at man skal vælge en folkevalgt forsamling, der skal tage stilling til skolespørgsmålet. Og det betyder, at de folkevalgte får faktisk majoriteten i det her udvalg, der også består af præster og forskellige embedsmænd og sådan noget. Og udvalget bestemmer ganske enkelt at bygdeskolen, som jo er en vigtig del af det samlede moderniseringsprojekt, den skal afskaffes. Man beslutter simpelthen at afskaffe skolen, fordi det har man ikke brug for på Færøerne. Altså i det gamle samfund har du ikke brug for det. Der skal du gøre det samme, som dine forfædre har gjort. Og derfor er den bedste skole bare at følge dem i deres arbejde. Og det du skal lære at læse er det du har brug for til bibellæsning og sådan nogle ting. Så faktisk er den allerførste folkelige forsamling på Færøerne, lykkes det den at bestemme, at vi stopper moderniseringen her, vi nedlægger skolen.
Og det er det samme, der gør sig gældende i lavtinget, i hvert fald i, ja, jeg har ikke undersøgt alt, hvad lavtinget laver, men i hvert fald i det her spørgsmål, så er det samme, at man vil gerne komme det her nye til livs på en eller anden måde. Det bliver et konservativt parlament, man får med det samme, fordi det består af medlemmer af den gamle samfund, som jo ikke har taget det nye til sig på samme måde. Derfor er det utrolig vigtigt, at amtmanden fik sagt en stopper og siger, at det her gennemfører vi ikke, selv om folket siger det. Det gjorde man ikke i skolespørgsmålet, og derfor fik vi ikke en folkeskole før i 1872 eller sådan noget. Og ja, det samme kunne være sket med fiskeriet og andre ting. Men det hænger sammen med, at revolutionen kommer fra oven. Altså forandringerne kommer ovenfra, ikke nedefra. Hvis det var kommet nedefra, så var holdningen blandt et parlament jo den samme som så hvis moderniseringen kom nedefra blandt folket, som et oprør fra folket, så ville et parlament have den samme holdning til altså en anden holdning til det moderne, de forskellige moderne ting. Jeg ved ikke, om du forstår det. Det tror jeg. Ja. Ja. Må jeg stille et opfølgende spørgsmål? Helt Ja. hurtigt. Okay. Jeg siger tak. Ja, det næste spørgsmål, som jeg har fået, det er fra Ole Vik. Jeg ved ikke, om du kommer op og tager det. Ja, tak for en fin præsentation, og jeg har også kigget lidt i mammutværket nede på Landsbogsamlet. Det ser interessant ud. Arne Thorstensen, han skriver et sted, at uddelingen af jord i forbindelse med, at man uddeler kongsjord til husmandssteller, hele tærementoren, at den er forudsætningen for, at man overhovedet har folk til at gå ombord i skibene, da det kommer op. Ja. Og det, som jeg gerne vil spørge om, det er, har du forbundet det, hele det der med, at folk de fik en ko, og de kunne føde en ko, og de kunne dyrke kartofler, ja. Og så kunne de leve så kunne de lige få grundindtægterne, og så kunne de tage ud af fiske. Det er det, man siger om alle hele tærementoren, at det var fiskeri, men det var jo grundmaden, som de ligesom levede på. Mm. Og mener du, at jeg vil høre, om du har set, altså ligesom har forbundet til hele den uddeling af, da jeg også gik imod bygdesamfundet i høj grad. Ja. Og om du også ser embedsmændenes meget konstante uddeling af jord, også som et redskab til at forandre den færøske bygde fællesskab. Ja, altså, jeg har set på det, men jeg har ikke så meget med i min afhandling, men det er svært at svare direkte på spørgsmålet, om det er fiskeriet, der kommer først, eller det, som vi kalder for træer. Det er sådan typisk historisk spørgsmål. Det kommer sikkert, det er en vekselvirkning af en eller anden slags. Jeg tror ikke, man kan finde et svar, der siger, det kom først, og så kom det. Nej. Men selvfølgelig, i den her afhandling mener jeg, at fiskeriet er ligesom den mulighed, som skaber mulighed for altså, det er en mulighed, som flere mennesker kan få sin levevej fra. Altså, de kan få deres indtægt, de kan overleve på indtægterne fra fiskeri. Og så, i hvert fald i den optik, så kommer jordstykkerne senere hen, hvor de så kan supplere med, som de kan arbejde i den tid, hvor de ikke. Jamen er det ikke omvendt, at man har sin grundmad, og man kan ikke altid komme ud af fisk, man kan jo ikke leve af fiskeri som sådan, fordi den går sådan her, mens det andet så bliver jævnt. Det er jo Rolf Gudesens argument omkring fødevarene. Ja, jeg tror ikke, du kan sige, at det er omvendt, eller det ikke. Altså, det er forskelligt fra sted til sted. Altså, jeg har i hvert fald undersøgt de kære bådudroere i Tórshavn,
Og det er helt klart, at hvis de ikke får deres fisk, hvis de ikke får fisk til at aflevere på fiskeristationen i Alager, det sker næsten med det samme, når muligheden opstår, så opstår der også nød, når fisken så ikke er der. Så de danner med det samme den mulighed som en del af deres, helt fundamental del af deres overlevelsesmuligheder. Hvis jeg ikke rokser for mig nu. Ja, okay. Og tak for det. Ja, tak for det. Det næste spørgsmål, det har jeg fået fra Johannes Jakobsen. Tak. Det første spørgsmål, jeg stillede, var, om jeg kunne få en mere præcis definition af ekstraktive og inklusive institutioner, end jeg hørte i din præsentation. Ja, det kan du godt finde i afhandlingen i hvert fald. Hvis du giver mig sit tal, så skal jeg se. Men ja, altså ekstraktive institutioner, det er jo et ekstraktivt liv. Man kan kanskje oversætte det til udbyttere som udnytter eller tar ressourcerne ud af samfundet og når de har så fordelen af at kunne tage ressourcerne ud af samfundet, så vil de gerne have, at situationen skal være den samme, som, fordi det er til deres fordel. Og så problemet med det er i hvert fald, det store problem i mine øjne er, at det stopper udviklingen, fordi dem, der har fordelene, vil gerne have, at situationen bliver værende, som den er. Og fordi de har fordelene, og så faktisk udnytter de det, og så stopper udviklingen. Det er problemet med ekstraktive institutioner. Altså, jeg ved ikke, hvor længe jeg skal gå ind i det, men inklusive institutioner, det er institutioner, der lader op for, at så mange som muligt får mulighed for at deltage. Altså, det mest simple er jo demokratiet, hvor alle får mulighed for at give sig deres mening, men også for at deltage i den økonomiske liv, at alle har mulighed for at danne sig et godt liv og for at deltage i erhverv på forskellige måder, og alle har arbejde, og hvad vil jeg. Ja, tak. Og det leder til mit næste spørgsmål, som handler om, at du sagde, at årsagen til, at man ikke fik de der inklusive institutioner, det var, hvis jeg hørte det rigtigt, det var, at færingernes forkærlighed for gammel skik, at det var årsagen til, at man holdt fast ved de gamle ekstraktive institutioner. Og jeg har lidt svært ved at købe den forklaring. Fordi er det ikke mere sandsynligt, at det ikke er gammel skik i sig selv, som folk har en forkærlighed for, men det er heller den økonomiske og derved også den politiske magt, som ligger i de gamle ekstraktive institutioner. Og problemet med de inklusive institutioner, set fra det synspunkt, er, at du mister økonomisk, du kan få nye magtbaser, økonomiske magtbaser i fiskeriet for eksempel, og derved kommer du også til at miste din politiske magt, fordi med økonomisk magt følger jo politisk magt. Ja, altså det ja, altså nu må jeg måske pointere, at jeg har brugt den teori som inspiration, ikke for at følge den ud i alle kanter, men og jeg har lidt svært ved at se, hvor den magtelite skulle være, som var bevidst om, at vi må holde fast, for det er vores magt, det drejer sig om og sådan. Det kan jeg ikke så godt se i kilderne, men det er mere det, at man ved, hvad man har, og ved ikke, hvad man måske får, og det er på en eller anden måde trygheden, som man gerne vil holde fast i. Og ja, det skaber selvfølgelig et system, hvor nogle har de store fordele, de store bønder og hvad vi er,
Men jeg får ikke øje på en bevidst sådan, og vi må passe på det nye, fordi at det går også for ned. Men det er mere tradition, og det er mere det trygge, som ligger i det gamle system på en eller anden måde, som fungerer på samme måde. Altså, resultatet bliver det samme, selvom det måske ikke er lige det, som Acemoglu ser for sig. Tak. Ja, tak for spørgsmål og svar. Så har jeg sidste spørgsmål, og det er fra Roland i Skåren. Takk for en utrolig tankevekkende og spennende forelesning. Kun et spørsmål. Hvilken betydning tror du Nelsy Pods tanker og virksomhet hadde for fremtiden, som for meg å se er en revolusjon fra neden, hvor han fisket og bygget skip, og var i hvert fall 2 ganger på fiskeri? Ja. Ja, jeg ser ikke Nelsy Pods bedrifter som noe der fikk betydning senere, altså det har jeg ikke funnet spor på i hvert fall. Men altså problemet med Nelsy Pod, han er det initiativ som amtmændene 30 år senere gerne vil ha, skal finnes i det færøske samfund, men som det er lidt svært at finde. Men i den tid, når Nelsy Pod er virksom, der har amtmanden en helt anden holdning til fiskeriet og til fremdrift af all mulig slags. Og Nelsy Pods problem er netop det, som jeg sagde i begyndelsen af forelæsningen, at med hans skib så blev han mobil, og han begyndte at sælge eller flytte varer frem og tilbage, som måske ikke var faldt monopolhandlen godt. Og han samlede også petitioner på Færøerne, som han sejlede og til Danmark og fik direkte kontakt med kongen. Og kongen var selvfølgelig imponeret af Nelsy Pod, men det var den lokale amtmand på Færøerne ikke, fordi han mistede kontrollen på landet på den måde, og det var hans fundament under hans måde at styre på. Det var det isolerede landet, så der ikke blev forstyrrelse. Så Nelsy Pod er 30 år for tidlig i forhold til det, som jeg forklarer, hvis man kan sige på den måde. Og han kommer ind i en tid, når amtmanden har en helt anden holdning end den, som fik betydning for fiskeriets udvikling. Tusind tak. Ja, tak for spørgsmål og svar. Så var der ikke flere ex-auditorie spørgsmål. Og så vil jeg give ord til Ken Tabensen, anden opponent. Værsgo. Er der lyd igennem her? Det var godt. Kære Ph.D.-kandidat, kære kolleger og kære tilhører. Allerførst et stort tillykke til Erling Isholm med afhandlingen. Det er en ganske interessant afhandling, der dels vidner om et stort overblik over færøsk historie, i hvert fald frem til omkring 1860, og dels også viser en stor vilje til at nytænke færøsk historieskrivning. Der var den. Tak. Kort om mig selv. Jeg hedder Ken og er historiker fra Aarhus Universitet. Og har arbejdet med mange forskellige emner som historiker. Senest har jeg i 2012 var jeg forfatter til en stor bog om i anledning af Dansk Fiskeriforenings 125 års jubilæum, hvor jeg også havde et stort fokus på de mange forgæves forsøg i Danmark i 1800-tallet på at fremme fiskeriet. Men bogen skulle starter først ved 1887, så det er selvfølgelig ikke så grundigt. Det er ikke noget, der fylder 100 sider i bogen som tilbageblik, kan man sige.
Allersenest har jeg her i år skrevet bogen Fisk til Folket, som er en serie, som Aarhus Universitets forlag udgiver 100 Danmarks historie. Og der satte jeg fokus på danskernes fiskeforbrug. Tilbage i min studietid havde vi på Historisk Institut ved Aarhus Universitet, der havde vi undervisning i nordatlantisk historie. Her skrev jeg flere opgaver om færøsk historie, og så skrev jeg endelig i 1994 et hovedfagsspeciale om udviklingen af læse- og skrivefærdigheder blandt menigmand på Færøerne i 1800-tallet. For at kunne lave disse studier og den afhandling, så måtte jeg lære mig selv at læse færøsk, og det er altså så baggrunden for, at jeg blev tilkaldt her i dag, det blev, at det var en kvalifikation at kunne læse færøsk. Men jeg kan altså ikke forstå det, og kan ikke tale det, så derfor taler jeg altså dansk, og det er ikke sådan dansk nationalistiske grunde. Så fik vi det på plads. En anden forudsætning, det var, at jeg 2 gange måtte på arkivstudier heroppe i Tórshavn. Først i 3 uger, så i 2 uger, for det var jo her arkivalierne var. Og sådan er det, når man arbejder med arkivalier. Så må man en gang imellem rejse efter dem, der hvor de er. I slutningen af 93, der lavede jeg med Jakob Thorsteinsons bistand, og med ham som vejleder, en ansøgning om et Ph.D.-stipendium ved Københavns Universitet. Og titlen var, jeg har fundet den frem, titlen var Embedsmandsstyre på Færøerne 1816-1872, en undersøgelse af embedsstandens forvaltning i overgangen fra enevælde til folkestyre. Det er meget morsomt, for den rammer meget tæt ned i det, som du har lavet. Dog vil jeg have bredt det ud til mange flere emner, og fordi der er jo mange andre ting i spil her i 1800-tallet end fiskeri for eksempel de færøske amtmænd. Men det stipendium fik jeg ikke, og så fik jeg et andet i dansk historie, og så blev jeg ansat ved Erhvervsarkivet i Aarhus, som nu er flyttet til Viborg, og det er derfor, jeg sidder deroppe. Så siden har jeg sådan set bare fulgt færøsk historieskrivning lidt på sidelinjen. Jeg har også siddet i bedømmelsesudvalg heroppe en gang før. Så min baggrund for at sige noget her i dag er flere sider, kan man sige. Gammel viden om færøsk historie i 1800-tallet, viden om fiskeri, og ikke mindst godt 30 års erfaringer med brug af arkivalier. Og så altså det, at jeg kan læse færøsk. Jeg har 4 fokuspunkter, som jeg gerne vil nævne. Først kalder jeg det nationale. Det følger lidt op på, hvad også første opponenten har været inde på. Så vil jeg gerne diskutere kildegrundlaget lidt nærmere. Så skal vi snakke lidt om afhandlingens tidsafgrænsning. Og til sidst så vil jeg spørge dig om noget omkring fiskeriets niveau i 1860. Det nationale først. Jeg mener jo, at i modsætning til den nationalistiske historieskrivning, så giver sådan en, hvad kan vi kalde det, mere neutral tilgang, som du præsenterer, en væsentlig større historisk indsigt. Det er lidt en opfølgning også på første opponent, og først og fremmest er det også tænkt som en kommentar, fordi jeg netop blev imponeret over tendensen, holdningen i din afhandling. Der skal vi lige tænke på, at da jeg skrev speciale, der var det jo i 1990'ernes første halvdel. Der var bankkrise her på Færøerne, hvor danskerne blev set som nogle skurke, og hvor man i Danmark betragtede færingerne som uansvarlige og alt det, der var værre. Politikeren Kirsten Jacobsen fra Dansk Fremskridtsparti, eller fra Fremskridtspartiet i Danmark, hun var en af dem, der råbte højst, og altid omtalte Færøerne som fætter- og kusinesamfundet. Vi var mange, der var trætte af at høre på hende,
Men jeg var sådan set også lidt sprogligt interesseret. Så jeg skrev til hende og spurgte, hvor hun havde udtrykket fra. Og jeg fik det her svar. Ordet fætter- og kusinesamfundet er noget, jeg selv har fundet på, fordi det er en rammende betegnelse for det, der foregår på Færøerne. Det kan jo kun ske i et lille samfund, hvor alle kender alle, og på en eller anden måde er i familie med hinanden. Håber, du kan bruge oplysningen. Venlig hilsen, Kirsten Jacobsen. Se, det brev, det har jeg gemt godt i mit arkiv. Nå, færdig med det. Men det var jo faktisk stemningen der i starten af 90'erne. Og den var der også, den her lidt konfliktende stemning i historiemiljøet mellem færinger og danskere. Der var også meget fredeligt, men da jeg under et ophold her i Tórshavn søgte lidt råd fra en færøsk historiker, jeg var gået lidt i stå, så fik jeg stort set ingen råd, men jeg fik et 2 timer langt foredrag på hans kontor om dansk kulturimperialisme. Så kunne jeg lære det. Sådan måske ikke helt sjovt for en ung historiestuderende, men som det også fremgik af min projektbeskrivelse, så havde jeg jo altså lyst til at arbejde lidt videre med færøsk historie på sådan et mere neutralt grundlag. I 94 der skrev jeg en anmeldelse af Hans Jacob Debes' politiske historie året før. Jeg ankede imod, at Debe skrev, at færøsk politik sov ind efter 1852, og jeg fremhævede, at Bonnevis og Mittens færøsk lovsamling indeholdt over 20 forskellige reformer og lovarbejder i de første 25 år efter Lagtingets tilkomst i 1852. Og jeg fortsatte sådan her. Jeg undskylder det lidt lange citat. At Debes' eget forskningsområde, nationalbevægelsen fra 1880'erne til 1906, på en måde bliver styrende for bogen. Perioden indtil 1880 gennemgås ligesom i Debes' disputat som forudsætninger for den nationale vækkelse og ikke i dens egen tidsbetingede sammenhæng. Det er for så vidt i orden. Dommeren kunne forvente dybere analyser af disse forudsætninger, end tilfælde er. Det nationale, som jeg nu så også kalder det første punkt, er i det hele taget styrende for Debes' historieskrivning. Mens historieforskningen generelt i disse år arbejder ihærdigt på at påvise nationalstaten som en moderne opfindelse, går færøsk forskning den modsatte vej, for uden en ofte underliggende og indimellem udtalt indignation over, at danskerne altid har gjort færingerne uret, hersker der for eksempel endnu tendensen til at skabe nationale helte, Nolsø og Paul Niels Winther i midten og Johannes Patterson i slutningen af 100, alle i glas og ramme. Tilbage så står så store huller i vor viden om færøsk historie, såvel angående vigtige begivenheder og temaer som dybere udviklinger. Så det glæder mig, at der nu, det glæder mig rigtig meget endda, at der nu er kommet nye strømninger i færøsk historieskrivning, hvilket jo tydeligt ses i din afhandling, som jo faktisk præsenteres som et modspil til den nationalistiske historieskrivning. Bravo, bravo. Nu kørte jeg for langt. Men så kom der en dansk outsider ind, en journalist, som hvis forfar har været amtmand, altså var Dallerup her på Færøerne, og hun mente jo, at forfarens ære skulle reddes, da han jo netop blev betragtet som en af de forhatte embedsmænd. Det kan man godt sige, det var en outsider i dansk historieskrivning, der kom med den her store bog. Men Gestur Hovgaard og Hans Andreas har jeg til min glæde konstateret, har taget den under grundig behandling i Historisk Tidsskrift her tidligere i år. Man kan næsten sige, at Langkilde gennemfører sit opgør med færøsk historieskrivning ved at vende den på hovedet. De senere nationale helte blev til skurke, og den forhatte embedsmænd forvandles til helten.
Det fører mig så til at stille spørgsmålet til dig, Erling. Er der i nutidens historieskrivning på Færøerne så slet ikke plads til nationale helte og skurke, for så vidt angår 1800-tallet? Er der ikke flere, der skal i glas og ramme, og der er ikke flere af de danske embedsmænd, der skal kaldes for hatte? Altså, man kan altid finde nogle helte, det er ikke noget problem, men at gøre historien til, altså den generelle historie til historien om heltene, det er forkert. Fordi den generelle historie skal være baseret på temaer og emner og sådan noget, og så kan der opstå nogle helte indimellem der, men man skal ikke gå ud og lede efter helte og skurke, det kan komme frem, hvis det viser sig, men det må være forståelse for det overordnede emne, der er i centrum. Jeg sprang et dias over, jeg havde placeret forkert, for det skulle jeg lige have et spørgsmål på. Altså, jeg er meget glad for, at der nu er fokus på moderniseringsprocesser i 1800-tallet, og jeg konstaterede et sted i din afhandling, som jeg vender tilbage til, men også i Rolf Guttesens artikel om fisketidene, at der har været et projekt, et større forskningsprojekt, der hedder Færøske Samfundstransformation i 1800-tallet. Er afhandlingen her en del af det? Det er lidt svært at sige. Den er i hvert fald opstået i det der projekt, som jeg var med i. Men projektet er lukket ned for nogle år siden, og så har jeg bare holdt frem med at arbejde med min afhandling. Så det kan du godt sige, den er, men den ligger også lidt udenfor. Så. Men det har ikke sådan været direkte sådan finansieret i 4 år? Nej, det er den ikke. Nej, okay. Det var mere et fælles projekt, hvor vi var en samfundsforsker og en geolog, og så var vi 2 historikere, der skulle se på historie sammen. Tak, jeg skulle bare vide mig helt sikker på det. Også fordi selvfølgelig, at hvis det var tilfældet, så burde det jo have fremgået meget nøje, vil jeg mene. Vi går videre til næste punkt. Det handler om kildegrundlaget. Jeg har ikke undersøgt det, men må det ikke et afsnit om kildegrundlaget på 1 side og 4 linjer på side 24, kildegrundlag og metode på side 24 og 25, faktisk godt kunne optages i Guinness' rekordbog for den korteste kilde- og metodeintroduktion nogensinde i en Ph.D.-afhandling. Det vil jeg næsten tro. Det er da en lille udmærket introduktion af kildematerialet, sådan der. Men 1 linje og 1 side og 4 linjer. Fik jeg sagt det? Nå. Det kunne altså helt klart have været tydeligere, da det jo handler om faktisk hele det empiriske grundlag for afhandlingens konklusioner. 1 linje, 1 side og 4 linjer. Ja. Det gælder især de enkelte kildegruppers fortrin, begrænsninger og indbyrdes sammenhæng. I Amtsarkivet er for eksempel i udstrakt grad anvendt kopibøger og indkommende breve. Der står der så, at kopibøgerne er gennemgået fra systematisk fra 1830 til ca. 1850. Hvad står der så ellers på denne side og de 4 linjer? Jo, først og fremmest jo altså, at Amtsarkivet er den centrale kilde, da det jo handler om amtmanden som moderniseringsagent. Og det lyder da oplagt og besnærende, ikke? Man kunne måske så nok indvende, at metoden med udgangspunktet i Amtsarkivet så også afskærer for netop at se andre aktører, andre aktører grundigere efter i sømmene, også hvad angår fiskeriets udvikling. Andre steder, der spiller præsterne altså en stor rolle, også på det økonomiske livs område.
Det kan man blandt andet se i Landhusholdningsselskabet arkiv, hvor præster er meget fra slutningen. Det Landhusholdningsselskabet i Danmark blev stiftet i 1769 og gav også præmier og penge op til, herop til færinger. Men det var så især vedrørende landbruget, gærder og grøftegravninger og hvad ved jeg. Men ikke umiddelbart noget omkring fiskeri. Men det kunne da godt have været. Hvordan stillede præsterne sig til det her? Men det gælder også holdninger i centraladministrationen i København, hvor du selvfølgelig nok har de breve, i indkommende breve i amtets arkiv. Men hvad med hele, inden man sender i centraladministrationen, sender et brev til Færøerne, så diskuterer man altså indbyrdes, voterer, som det hedder, og også ofte skriftligt, hvad skal vi nu svare på det her? Der ligger koncepter og forskellige materiale, som faktisk kan bruges til at trænge ned i materiale. Men altså kopibøger og de indgående breve i Amtsarkivet er de centrale. Og selvfølgelig giver det mening, fordi arkivalier hænger jo sammen. Så et afsendt brev fra amtmanden i Tórshavn til for eksempel den administrerende direktion for den kongelige færøske handel, jamen den vil kunne findes i afskrift i amtets kopibog og i original i direktionens arkiv i Rigsarkivet i København. Og teksterne vil da bør være de samme. Der er altså en gang imellem, der er nogle forskelle, men lad det nu være. Og så har du også selv nogle eksempler på ujournaliserede breve, som det kunne have været interessant at have fået en drøftelse af, om de så også er i kopibøger nogle steder, eller hvorfor er de ujournaliserede. Men dette slags er der jo ikke plads til, når man kun har en side og 4 linjer til rådighed, når man så også skal diskutere den historiske udvikling frem til begyndelsen af 1800-tallet på de første 100 sider, eller hvor meget det nu er. Det kan man jo selvfølgelig ikke forvente. Nu er jeg ved at snakke om det her med kildegrundlag. Amtsarkivet, Centralmagten i København, i Rigsarkivet, og så det, der hedder Arkivalia Online, de digitaliserede arkiver. Så vil jeg lige sige også, det er det sidste punkt omkring amtmanden, medbragte papirer til Danmark, og så har jeg et spørgsmål vedrørende Schrøders breve i London. Dem kommer jeg tilbage til sidst. Men som sagt, altså der er meget ræson i at anvende kopibøgerne, fordi at der er der jo altså tale om afskrifter i en kronologisk orden i en protokol, modsat de indkommende breve, som faktisk kan være forsvundne, lagt et forkert sted, tilbagelagt på en tidligere sag, fremlagt til en senere sag, eller helt bortkommet, som for eksempel hvis en amtmand er kommet til at tage nogle ting med sig, når han forlod Færøerne. Sådan noget kan jo ske. I forbindelse med Amtsarkivet, så vil jeg lige spørge, når du som nævnt tidligere skriver, at Amtsarkivet er gennemgået systematisk, kopibøgerne i Amtsarkivet er gennemgået systematisk til ca. 1850. Hvorfor er den systematiske gennemgang stoppet omkring 1850? Ja, altså, kan I høre mig? Den er, altså ja, det er måske en lidt forkert formulering, fordi det er, selvfølgelig har jeg fortsat en systematisk gennemgang, men det er bare ikke den samme systematiske gennemgang, skulle jeg måske have sagt. Men altså, oprindeligt var jo tanken at skrive om Amtmand Pløjens tid. Så da jeg gik i gang, så undersøgte jeg jo bredt og vidt og bredt i arkiverne om hvad der var at finde, for hvordan var billedet af, hvilke specifikke evner skulle man gå i gang med. Og så da jeg besluttede mig for, at fiskeriet var fokus, så udtrykker jeg det fra Pløjens tid, men så måtte jeg jo udvide tidsperspektivet. Mm. Så det, som kommer efterpå, det har jeg, i de arkiver har jeg bare undersøgt, eller let efter det, som omhandler fiskeriet, og ikke alt det andet. Nu er jeg ked af det. Jeg har håbet, du vil have svaret, at det var en fejl, at der skulle have stået 1860. Men det er det så. Det er det så ikke. Hvis vi lige, jeg skal lige passe på her. Hvis vi lige ser på Centralmagtens arkivaler,
i Rigsarkivet, så opdagede jeg jo, at her ligger jo også handelsforvalterens breve i Rigsarkivet i København, altså arkivaler heroppe, som er overført til København. Så det er sådan set ikke kun centralmagten, om jeg må sige. Ja. Nu skal jeg så også lige indskyde den bemærkning, at det, der ligger på Landsarkivet her, hvad hedder det i dag, Tørtskallersaften, ikke kan ses online, så jeg har altså ikke mulighed for at have tjekket de kopibøger, som Erling har anvendt. Jeg må sige, at afhandlingen blev indleveret 1. juli i år. Allerede, eller tidligere, fra slutningen af april i år, så begyndte Rigsarkivet at digitalisere en lang række kilder til Færøernes historie, så de ligger online. Jeg havde næsten mistænkt for, og der varslede vi jo, at nu kommer der mere de kommende måneder. Jeg har da en lille smule mistænkt for at tænke, nu skal jeg være hurtig og sørge for at få afleveret den her afhandling, så jeg ikke skal til at gennemgå alt det materiale, der nu bliver let tilgængeligt. Men det har jeg selvfølgelig ikke noget på sig, vel? Nej, det er godt. Så har vi klaret den. Der er jo kommet ganske meget. Jeg skal lige sige til især til de udenforstående. Men det handler altså om, at man digitaliserer simpelthen protokoller og indholdet af æsker og lægger op i et online søgesystem. Og der kan man så herop, kan I se, imellem fængsler og forbedringsvæsen og festevæsen finde Færøerne. Det er en tilfældighed, så vi kan se, hvad er det, der var jeg nu morsomt alligevel. Og hvor meget er der så lagt op? Altså så klikker man sig videre, og så for eksempel tager Færøernes handelsregnskaber 1843 til 1861, og så kan man simpelthen klikke sig videre ned i de enkelte æsker og på de enkelte dokumenter. Hvor meget er der så online? Jeg fik det her tal forleden, og den øverste, det er det, der er udløb, eller hvor arkivalerne kun går op til 1900. Det nederste, det er arkivaler, som indeholder materiale efter 1900, som derfor ikke kommer online op umiddelbart. Men i alt er der scannet 468 billeder, altså affotograferinger af en side eller 2 sider. Ja. Så det kan være helt op mod 1 million. Vi snakker om 851 bind og æsker vedrørende Færøernes historie, som nu ligger online. Men det har han jo ikke haft mulighed for at se. Og dog, fordi hvis det her materiale havde været interessant, har været relevant at inddrage, så må man, ligesom en historiestuderende i starten af 90'erne måtte rejse til Færøerne, så må man jo have forventet, at man som Ph.D. studerende var rejst til København og have kigget på det. Det har du så ikke gjort, men jeg mener, at det har været uomgængeligt at kigge i det materiale. Jeg har tjekket nogle steder, hvor jeg ligesom kunne, for at se om et afsendt brev ifølge din afhandling så også kunne findes det andet sted, om at der var meget mere i centralmagten i København, som burde være inddraget. Og jeg er lidt træt af at skulle sige det, at det ser faktisk ud til, at dit empiriske materiale heroppe i arkivet i Tórshavn er meget velfunderet, og researchen har været omfattende. Men altså, det er jo kun så begrænset, eller især begrænset til materiale fra Færøerne til Færøske Landsarkiv. Men som jeg siger, man kan altid grave et spadestik dybere, når det drejer sig om arkivmateriale. Man kan altid komme et stykke dybt ned. Der er nogen, der graver så dybt ned i arkivmateriale, at de aldrig kommer op igen, og de får aldrig publiceret noget. Sådan er det jo. Så alligevel,
Jeg synes, at det ville have været velgørende, om arkivalierne i Rigsarkivet i København havde været kuglegravet lidt yderligere med hensyn til emnet. Jeg har ikke stillet et spørgsmål, men hvis du har en kommentar til det, skal du være hjertelig velkommen. Nej, jeg er fuldstændig enig med dig om, at det havde været fornuftigt. Jeg har besøgt Rigsarkivet, men kun et par dage eller en uge eller sådan noget. Og set de pakker, som hedder koncepter fra Antikammeret, hvor de har takst, hvor de diskuterer, hvad taksterne på handelsvarer skal være det næste år, og der i ligger ofte vurderinger af, hvilken vej skal vi. Hvordan skal vi forandre priserne for at sætte i gang i nyt erhverv og sådan noget. Det har været nyttigt for mig, men jeg kunne godt have brugt mere tid i København på arkivet. Ja. Det er helt sikkert. Okay, tak. Når man sidder med en afhandling som det her, og der er, jeg kan ikke huske sider til nu, det er 464 sider, og jeg ved ikke, hvor mange noter, og det ser altid meget besnærende ud. Men hvad står der egentlig i de noter? Jeg er kendt ned i Danmark for at være en af dem, der rent faktisk læser noter. Så det har jeg også gjort i nogle tilfælde her. Lad os tage historien om fiskebereder Jacobæus, som i efteråret 1854 får ordre til at Dahlerup at overdrage ansvaret for fisketilvirkningen i det praktiske til Bøger Gregersen på grund af hans drikfældighed. Du nævner historien og henviser i en noteside 426 til brev fra amtet til direktionen, dateret 22. december 1854, altså 2 måneder senere. Men i Handelsforvalterens arkiv, der altså findes på Arkivalie online, der ses selve brevet, hvor amtmand Dahlerup anmoder Kauffeldt, altså handelsforvalter, om at gennemføre nuordningen af fisketilberedningen. Brevet, som jeg fandt der, nu kan I også se, hvordan det der system fungerer. Her har vi sidste side. Som følge heraf vil de være at tilkendegive Jacobæus, at han, når han behøver arbejder til fisketilvirkningen, vil have at henvende sig til, hver morgen til Bøger Gregersen, som der vil få skaffet ham den fornødne arbejdshjælp, underforstået, når han nu ikke selv kunne gøre det. Det, jeg vil spørge om her, det er, at vi bruger jo altså den kilde, som er tættest på. Her har du ordren på, at men du bruger i stedet for en 2 måneder senere rapport indsendt til Centraladministrationen i København. Hvorfor? Forholder det sig sådan, at det her brev fra 12. oktober, at det ikke findes i kopibogen? Jeg har skrevet det her i indstillingen skriftligt for at give kandidaten en lejlighed til at tage på arkivet og tjekke. Nå. Ja, altså nu er det... altså generelt vil jeg sige, at hvis... hvad skete der nu her? Generelt har jeg ikke mærket savnet af arkivet i København før langt ud i arbejdet. Eller, altså, i første omgang skal man jo danne sig i billedet af, hvad er det for noget emne, vi har, og så skal det skrives, og når man er kommet rigtig langt i arbejdet, så kan man pludselig mærke, at der mangler jeg sgu en kilde. Og det har jeg mærket et par gange, og det er stadig nogle kilder, jeg godt kunne tænke mig at finde, som jeg ved eksisterer. Men lige den der har jeg ikke tænkt på som en mangel, for, måske også fordi emnet ikke er så centralt for pointerne her. Her har jeg jo håbet, at du vil sige, at det brev, som vi ser et udsnit af her, at det ikke findes i amtets kopibog. Ja. Fordi så har vi jo altså virkelig ballade med hele med hele kildegrundlaget for din afhandling, hvis det ikke er komplet, ikke? Jo. Ja. Ja, vi regner med, at det findes, ja. Og så går vi videre til næste punkt. Hvordan går det med tiden? Hvis vi lige vender tilbage til
til den der ene side med plus 4 linjer, så står der til sidst i den sådan her. Og det var så også det eneste sted, hvor den her... Okay. Det er jo så også det eneste sted, hvor det her forskningsprojekt blev nævnt. Jeg læser det ikke op på færøsk, men I kan se, hvad der står. Og jeg vil jo så sige, det sidste er jo det interessante, altså at den her arbejdsgruppe i forbindelse med det her forskningsprojekt, så er der indsamlet en masse materiale, som selvfølgelig er blevet anvendt. Mm-hmm. Hvad er det? Hvad er det for noget at skrive i et afsnit om metode, at der er indsamlet materiale, som er blevet anvendt? Det hører ingen steder hjemme. Altså det må være for at booste den der, det der op på over en side, at du har det med, ikke? Fordi det der, det hører hjemme i en indledning, ligesom det, der står lige ovenover på den side, fordi der skriver du, at Rolf Guttesen har hjulpet med nogle tjek på Rigsarkivet i København, ikke? Ja. Indledning med sådan noget, og så hellere bruge et afsnit om kildegrundlag og metode til rent faktisk prøve at beskrive nogle af de arkivserier, og hvordan de hænger sammen, og hvad der er af faldgrupper med dem. Ja. Det er vi enige om. Ja. Det er godt. I Froskaperiet, det videnskabelige tidsskrift heroppe, der har John F. West, historikeren John F. West, for mange år siden, formentlig helt tilbage i 70'erne, skrevet om en kildesamling, der hedder en korrespondance mellem Johan Henrik Schröders og andre med Sir Walter Trevelyan i London. Han var naturhistoriker, geograf og rejste heroppe i 1820'erne. Har du hørt om ham? Ja. Men du har ikke anvendt de breve? Nej. Jeg har ikke anvendt hans breve, men det er meget anvendt. Indirekte er det meget med i alligevel, fordi at det store værk, der hedder Havnerserver, som jeg refererer til flere gange, de bruger den der korrespondance som en fundamentalt grundlag. Sagen er, at i de breve, som jo altså har været kendt som kilde, der er der utrolig meget social og økonomisk stof, herunder også blandt andet breve breve fra Pløjen, der skriver til englændere og fortæller ham, hvordan det går med fiskeriet. Ja. Det vil man kunne læse her i. Brevene er senere anvendt af Thorsteinsson i Færø som Færø. Og jeg har en mistanke om, at de netop nu er på arkivet heroppe, men har ikke lige kunne få det helt bekræftet. Jeg har fået det her tilbage i 90'erne, og nu synes jeg, at I skal have det sådan, at I ikke en gang til skal høre, at I ikke kan finde de breve. De er også i London. Men nu har I hvert fald lavet en ekstra kopi. Jeg har dem altså selv, hvis det skulle blive brug for dem igen. Sæt dig ned en dag, du har god tid at læse dem. Afhandlingstidsafgrænsen. Prøv lige at læse titlen. Ikke noget som helst med hvornår fra og hvor til. Det synes jeg er mystisk. Meget mystisk. Mm-hmm. Det vil man jo sædvanligvis finde på en historiebog. At man skriver, hvornår en afhandlings start- og sluttidspunkt er. Lad I mærke til grafikkerne med klip, fisketilvirkning og sådan noget hvornår sluttede de? De sluttede i 1855. Ja. Men når vi nu læser den her afhandling, ja, der sluttes første halvdel af 1800-tallet at slutte med Dahlerups tid som amtmand. Peter Holten, der blev kommandant og amtmand i januar 62,
Han nævnes overhovedet ikke i afhandlingen. Jeg har søgt, og du har, og formanden for bedømmelsesudvalget har også lige søgt. Det gør han ikke. Sluttidspunktet, det synes at være noget, der står side 393, nemlig i et brev, hvor der står, som vist nok er fra amtmanden, måske fra hans den konstituerede amtmand, det kunne jeg ikke lige finde ud af, hvor der står, at fiskeriet ubetydeligt må anses for at være færingernes vigtigste næringsvej. Måske er det det, der er begrundelsen for sluttidspunktet. Den artikel, jeg fandt af Rolf Guttesen, Fisketidende-sagen, en ny produktionsform giver problemer for gamle beskatningsmåder. Men der kan vi jo se, at i 1864, der har Justitsministeriet svaret på et spørgsmål fra amtmanden, og det må jo så være Holten, om fisketidene fra de nye og langt mere effektive dæksbåde. Ministeriet de friholdt de nye bådtyper for fisketidene, og det er altså 1864, for at fremme det for øernes opkomst og konkurrence med de fremmede så vigtige fiskeri fra dæksfartøjer. Jeg vil tro, at hvis man virkelig, man skal faktisk nok ikke lede meget længe efter 1861, efter Dahlerup tid, for at finde mere om amtmænd, altså Holten, i første omgang bestræbelser for at fremme fiskerierhvervet på Færøerne. Det her, det rokker overhovedet ikke ved, at du har fokus på de to Tillis og Pløjner og Dahlerup. Men jeg synes, at man kunne have ønsket sig en klarere begrundelse for, jeg tror nok 1861 som det øvre sluttidspunkt. Og jævnfør det projekt, der kan man jo egentlig sige, at fra 1816 til 1872, som man selv i færøsk historieskrivning tidligere har kaldt for embedsmandsvældet eller embedsmandsstyret, fordi i 1872 kommer det kommunale selvstyre jo. 1816 til 1872 har i virkeligheden været et fantastisk omdrejningspunkt for den her afhandling. Og det har nok også betydet, at de 120 sider, inden vi kommer overhovedet så langt op, måske har kunne være begrænset lidt. Okay, hvornår er den øvre tidsgrænse? Der skal du lige holde den her ind. Ja, jeg har ikke fokuseret så meget på at have en øvre tidsgrænse i. Jeg kan godt acceptere det som en fundamental kritik. Det tager jeg til mig. Og det har ikke været et årstal, som har været i mit hoved som slutpunktet, men hvornår fiskeriet er blevet så stort, at det ikke længere, heller ikke blandt færinger, er interesse for at afskaffe det igen. Altså når det er kommet over et eller andet punkt, hvor det ikke længere er muligt at vende tilbage til før moderne tid. Men et årstal, det har jeg ikke haft fokus på, men jeg benyttede dem der betænkning fra ham, nordmanden, som en slags slutpunkt, der ligesom siger, at fiskeriet er blevet så stort, at nu kommer vi. Jeg vil i hvert fald sige, at hvis afhandlingen skal udgives i trykform, så synes jeg faktisk, at man skulle sætte nogle årstal på. Ja, men tak for lad det nu være. Jeg nævnte Dahlerup, og sådan en, han tog en hel æske med papir med sig. Han blev herresfod i Odense. Og derfor er de indkommet som del af hans embedsarkiv nede på Landsarkivet for Fyn, nu også Rigsarkiv. Jeg fandt faktisk selv der forhandlingsprotokollet for skolemødet i Tórshavn i 1849. Den ligger der i afskrift. Den ligger i øvrigt også i Rigsarkivet. Det var den, jeg ledte efter heroppe i Tórshavn, men vi havde 2 versioner nede. Men Dahlerups papir er nu så også blevet digitaliseret på Arkivalie online. Okay. Som det fremgår af Rolf Guttesens artikel om
10. Jamen, så blev den jo altså gentagende drøftet, indtil den endelig blev afskaffet i 1892. Og der synes jeg faktisk, at det ser ud til, at du har overset en kilde her. Måske fordi at gennemgangen af kopibøgerne i Amtets Arkiv for året 1857-58 ikke har været grundig nok. Men i hvert fald, det man kan se, det er, at den 17. oktober 1857, der skrev alle sysselmændene om, at skrev amtmanden Dahlerup ud til alle sysselmændene om at rådføre sig med oplyste mænd og melde tilbage på spørgsmålet om, hvorvidt de ville vinde befolkningens bifald at erstatte fisketidene i en natur med en fast afgift på de enkelte både, som der blev anvendt til fiskeri. Og nok så vigtigt, sysselmændene blev anmodet om en oversigt over antallet af både i de enkelte bygder og pladser. Det brev må findes i kopibogen. Ikke? Det tror jeg. Eller det er jeg sikker på, at det gør. Og svaret må være i Amtsarkivet. Svarene, eller er de der ikke? Jeg kender fordi ikke Dahlerup har taget den med sig. Ja, jeg tror, de er væk, når Dahlerup har taget den med sig. Jeg har et af de store problemer, som jeg havde i kildemæssigt. Det var faktisk et lignende kompleks af kilder, men jeg tror, det var fra 1855, ja. Hvor amtmanden også spurgte sysselmændene om, hvordan det gik med fiskeriet og linefangsten og det der. Og der kom der rapporter fra alle sysselmændene, og det blev sendt til Danmark. Og det er kommet tilbage til Færøerne, fordi der står, men jeg finder det ikke nogen steder. Jeg har lidt alle mulige steder, hvor det kan være havnet, fordi det står tilbage sendt eller et eller andet. Og det var i hvert fald nogle forklaringer, som jeg var meget spændt på at se. Og dem har jeg også forsøgt at lede på det der arkivalie online, men jeg finder det ikke nogen steder. Så derfor var jeg meget spændt, når du viste mig det her, fordi helt ærligt, så vidste jeg ikke af, at der var private papirer for Dahlerup. Jeg har set på... Fordi hvis du nemlig går, så vi kan se heroppe, så er der indberetninger fra alle sysselmændene, hvor antallet af både er talt op, og i det, jeg kan ikke huske, hvad der er et af syslerne, hvor vi også har, det kommer her på den næste, hvor vi også har fisk, det er våget, hvor vi også har fiskerbådene med i en parentes. Ja. Og jeg kunne selvfølgelig ikke, der er tilhørende beskrivelse, jeg ved ikke, om du virkelig har læst, men der er faktisk nogle af dem, der er ret gode omkring fiskeriets niveau. Så man kan sige, at når man så ser på de her tal, og hvis vi specielt bemærker, våget, så er det så ikke alle bådene, som anvendes, som man påberåber sig, at der anvendes til fiskeri. Der skal være lidt kildekritisk forbehold overfor, fordi hvis der nu kommer en fast skat per båd, så vil man måske var man selvfølgelig interesseret i et lavt tal. Men hvis du tager det her tal, 843, det er fordi, jeg har taget timandsfarerne fra, tror jeg, så er der efter Kuttesens 843, 4, 6 og 8 mandsfarer i 1813, og der er der så i 1858, mens der var 484 i 1813. En tilvækst på ca. 75%. Ser du det i forhold til befolkningstilvæksten, ca. 65%, så er det jo ikke ret meget. Jeg ved da godt, der er noget teknologi involveret i det med langliner og sådan noget, men det er jo ikke voldsomt. Så man kan sige her, stille det her som det aller sidste spørgsmål. Fik amtmændene skabt vækst i fiskeriet før 1860? Jeg ved godt, at en af dine klipfiskestatistikker der til sidst i 1855 viser et enkelt år, et enkelt år, her skal vi passe på, når vi snakker fiskeri, viser et højt tal. Men fik de skabt tilvækst? Jeg har lyst til først af alt at svare, der er jeg måske selv fanget i den fælde, som jeg siger, at den nationalistiske historie, eller liberalistiske historieforskning i hvert fald, har været, fordi
Jeg har måske taget det foregivet, at når monopolhandlen blev afskaffet, så var der ikke nogen tvivl om, at fiskeriet udviklede sig naturligt. Men jeg har ikke et talgrundlag for at sige, at det er sket. Men det er mere de kvalitative kilder, der fortæller, at fiskeriet har grebet om sig nu, og i år er der begyndt at være meget fisk og det der. Og så modstanden kommer ikke af ingenting. Der må være vækst i fiskeriet, når modstanden bliver stor. Så det er mere det kvalitative, som jeg bygger det på, end noget kvantitativt. Men det er absolut noget, som jeg har tænkt på. Men et forskningsarbejde har sine begrænsninger. Men jeg har haft en drøm om at gå ind særligt ind i monopolhandelens arkiv, og forsøge at finde ud af, hvem var dem, der afleverede klipfisk til dem, og arbejde lidt med tal der, og se, hvad der kom ud af det arbejde. Men det er et kæmpestort forskningsarbejde i sig selv, så der ligger måske en naturlig begrænsning der. Tak for det. Jeg synes, at Erling Isholm har skrevet en ganske interessant og også en meget nyskabende afhandling. Jeg synes, at nu rykker det, ser det ud til, virkelig fremad i færøsk historieskrivning, og det vil jeg godt ønske dig med, og I andre med, jeg er også alle med. Og jeg har kunnet påpege nogle småting. Altså, jeg har ikke noget med Guinness' rekordbog at gøre, men vi må se, hvordan det går. Hvis andre skal skrive en afhandling, hvor man ligesom vil lade sig inspirere til at forfatte, så er der afsnit om kildegrundlag og metode, så skal I ikke læse Erlings bog, så fæld nogle andre. Men på omvendt så jeg lige, at Niels Thomsens doktordisputat, Dagbladskonkurrencen, en gang i starten af 70'erne, der fylder kildeafsnittet 130 sider i, eller sådan noget. Men der afhandler så også på 2 ben og 1000 sider. Men det er altså også for meget. Tak for det. Tillykke med afhandlingen. Nu må vi jo se, hvad udfaldet bliver sådan her lidt senere, men indtil videre, så tillykke. Tak. Og Ken, og tak for svar, Erling. Og så får formanden Andreas Mortensen ord til at en afsluttende bemærkning eller. Værsgo. Hello. Together. How are you? Kære Ph.D.-kandidat, kære kolleger, kære tilhørere. Vi er nu kommet igennem oppositionen og går ind i den afsluttende del, hvor det er min opgave som formand at samle op og komme med de sidste bemærkninger. Og jeg skal forsøge at gøre det så kortfattet som muligt. Jeg ved, at vi er 30 nu, og klokken er 4. Næsten. Men hvis jeg skal samle op, så må jeg først sige, at det er en meget lang afhandling. En meget lang Ph.D.-afhandling, som vi har liggende foran os. Og vi har også hørt, at det er en god afhandling. Spændende afhandling. Men der er også flere punkter, som kan diskuteres. Første opponenten har talt om historiesyn i afhandlingen. Det videnskabelige syn, det komparative perspektiv, spørgsmålet om fiskeri og uldarbejde, og spørgsmålet om monopolhandel. Så fik vi fra auditoriet 4 spørgsmål. Et var om Lagtingets holdning i 1852, eller 3, eller hvad der omkring. Et spørgsmål var om uddelingen af jord, et om eksaktive og
inklusive institutioner og gammel skikk i forhold til politisk makt. Og så var det et om Nølsjapotl og revolutionen fra neden. Så har annen opponenten talt om det nationale, om kildegrundlaget i almindelighet, om spørsmålet om avhandlingens tidsavgrænsning, altså periodiseringen, og så om fiskeriet i 1860 og Dahlerups papirer. Det forventes ikke av meg som formann for bedømmelsesudvalget at komme med ytterligere kommentarer. Men jeg synes at vi har talt så mye om side 160 til 418. Og jeg har lyst til å komme med noen ganske få kommentarer i forbindelse med det meget lange bakgrunnsavsnitt som er fra side 12 til 160. Altså mer enn 120 sider. Det inneholder kapitlerne 3-6, hvor du redegjør for bakgrunnen for moderniseringsprocessen som avhandlingen tilsikter at analysere. I kapitel 3, der redegjør du for linsystemet før innevellens innførelse og dannelsen av fer og amt under innevellen. I kapitel 4 og 5 er du inne på monopolhandelen og dens betydning for samfunnets udvikling, og produksjonen på Færøerne, og forsøkene med igangsettelse av færøysk fiskeri før 1830. Og målet er at belyse de utfordringer som amtmannen stod overfor i sine bestræbelser at få gang i færøysk fiskeri. Og i kapitel 6 sammenligner du forholdene på Færøerne med de erhvervsmæssige forhold på Shetlandsøerne i denne periode, med udgangspunkt i teorien om betydningen af tilstedeværelsen af henholdsvis inklusive og eksaktive institutioner. Og fremstillingen er baseret på det, som andre har skrevet, og dels også tilføjelser, som du selv har kommet med. Man må sige, at strengt taget så ligger dette emne i baggrundsafsnittet uden for afhandlingens problematik, og ikke mindst periode. Men med den meget grundige gennemgang indskriver du dig også ind i en debat, hvor du gør dig til talsmand for påstande i færøsk sammenhæng, som endnu egentlig ikke har fået tilstrækkeligt underbygget. At du er klar over det kan man, og at det er ikke helt uforvaret, det kan man se af, at du flere gange påpeger, at på dette felt eller på det andre felt, der mangler det forskning. Og det er jo meget generøst med henblik på fremtidens forskning, både din egen og dine elevers. Og nogle gange så mærker man også, at fremstillingen kunne være mere præcis, og især når du begiver dig ud i at forklare den ældre tid. Jeg skal på ingen måde forklejne denne fremstilling, som har sin oprigtige mission. Men om vi for eksempel tager spørgsmålet om udviklingen i den offentlige forvaltning i de mere end 300 år før indevellens indførelse, så refererer du ældre færøske forskere og medtager ikke forskningen i nabolandene, hvor den de seneste 20 år har været særdeles aktiv omkring forvaltningens udvikling og statsdannelsens karakter i det norske rig. Jeg tror også, at en nærmere behandling af det kommunale system i skattelandene kunne tjene til inspiration, til nuancering af det teoretiske begreb ligevægtsfælden, som du bruger. Et eksempel på den upræcished, som jeg taler om, det er i kapitlet om Shetland, hvor du i forbifarten nævner, at det er tænkeligt, at oprindelsen til Sejerbrevet
i 1298 havde forbindelse med et indførelse af et lignende jordvurderingssystem, som herstod Håkon Magnusson af forskningen, mindes at have indført i Shetland. Omtalen er ikke uden, altså er helt uden kildeangivelse eller reference til nogen forskningsdiskussion. Og forskningsdiskussionen har egentlig ikke påpeget nogen sammenhæng imellem sagerbrave og jordvurderingssystemet i Shetland. Så forskningsmæssigt er det uheldigt at argumentere på den måde. Det fremgår, at dit motiv med denne lange fremstillingsform også er at forklare med færøske eksempler, hvad du forstår med de forskellige teoretiske begreber, og desuden at forklare den færøske baggrundshistorie på et bredere nordisk grundlag. Og det er vældig fint. Men som man forstår, så tror jeg, at det med fordel for overblikket kunne gøres væsentligt kortere. Og præcis må det også være. Før jeg slutter helt, så har jeg lyst til at komme ind på den fornyende historiografiske vinkling i færøsk sammenhæng, som du præsenterer i afhandlingen. Du siger i indledningen, at du gerne vil løsrive dig fra den nationalistiske vinkling, som i lang tid har præget færøsk historiografi. Og dette vil du gøre uden at falde i den modsatte grøft, nemlig antinationalistisk historieskrivning, som er mærsket i nyeste værker. Du sætter dig for at se den færøske historie ud fra den historiske virkelighed, som du siger, at øerne var en del af det norske rige, og udviklingen af dette i tiden siden midten i 1200-tallet, og dermed også en del af europæisk statsfilosofi og økonomi. Jeg må sige, at det bliver en ny øvelse for færøsk historieforskning, eller historisk skrivning. Og jeg vil til slut her spørge, om du har tænkt på et navn, som vi for fremtiden kunne anvende til denne historiografiske vinkling. Du har ikke udtrykt det i afhandlingen, men nu får du en chance for at navngive. Ja, jeg har ikke tænkt på et navn som sådan, men når jeg har tænkt på det, så har det været sådan måske en postnational historieforståelse. Det er det nærmeste, jeg kommer til i dag i hvert fald. Postnationalistisk. Ja, nationalistisk, ja. Postnational. Post eller transnational? Eller ja, post... eller transnational. Det bliver brugt meget i Skandinavien. Ja. Ja, men tak. Jeg har ikke flere spørgsmål. Og giver nu ordet til dekanen. Ja, tak Andreas for oppositionen, og tak til Erling også for din svar. Og så vil jeg sige tak til bedømmelsesudvalget for jeres grundige arbejde. Vi er meget afhængige af jer. Uden jeres villighed til at påtage jer det store arbejde, så vil der ikke være nogen opposition, og så vil der ikke være nogen PhD-institution. Så tusind tak til jer alle sammen for det. Men vi er nu kommet til den afsluttende del af PhD-forsvaret. Og vi er nu kommet dertil, at bedømmelsesudvalget vil trække sig tilbage i et øjeblik, eller i nogle minutter, for at foretage den endelige vurdering. Og jeg tror, det vil, ja, det ved jeg ikke, om det tager 10 minutter eller sådan noget, eller deromkring. Og så kommer de tilbage herind og giver den endelige vurdering. Og ja, tak for det. Så.
så venter vi her, til det kommer tilbage.
Ja, hører mig, ja. Medikanevnden nu kommet til en ny støve, og det som vi har skrivet her at Riksdagen har vært den 8. november 2019 av Fråskaparstedet Førja. Erling Isholm legger fram kanningssyna og greide fra nøkron av likle hothøgnen og riksdagen, og i vergene lottog Erling Isholm og i en reflekterende samråd ved medikanevnden. Til fætan okkara at Erling Isholm som til greia empiriska, metodiska og teoretiska fætan av teimon imiske sjónarhåttnum av granskarøtsynum, og at medikanevnden meter at riksdagen fiskevinna som brøydigar anbod til amtmannen en kanning av hvordan amtmauren nøyte fiskevinne til å flyta førjar inn i moderne tøy et granskarøtsynum som oppfyller krøvene til en PhD-riksdagen. Medikanevnden melder til at Erling Isholm får titlen PhD sambart paragraf 20, stikje 1, og i kunngjør nummer 33 fra 24. mai 2016 om filosofia i doktorutbygging av Fråskaparstedet Førja. Hjertelig til lukk. Ja, til lukke, Erling. Hjertelig til lukke. Så nu han så verjan for så Leo, den allmenne personatet, men setter bjørelsen til resepsjon, og til velkommen til at dere sitter her og løte og prata og tås av øsene. Så gjør så vel.